Velkommen til sæson 2 af Rejsen. Det her det er afsnit nummer 2. I dag har jeg en kæmpe, kæmpe legend med i dag. Altså, det er Danmarks største fodboldstøvleekspert. Det er den helt ægte YouTube premium content maker. Bum. Og det er manden, der har mødt alle de store fodboldstjerner i verden. Velkommen til, J. Mike. Tusind tak. Og det er også den første mand, som selv har spurgt ham at være med i podcasten. Jeg tager fedt på dig. Jeg har plukket den her længe. Ja, ja. Slidet i DM. Du lavede din egen PR på den, ikke? Ja, ja, ja. Ej, jeg tager fedt på dig. Prøv at høre, jeg har virkelig i lang tid gerne vil have en med en, og det passer jo bare så perfekt nu, når altså, EM er aflyst, og vi ikke har kunnet spille fodbold i så lang tid, at have en masse fodboldsnak, altså sådan nørdesnak og alle mulige ting, ikke? Og til jer derude, så ja, men J. Mike var jo en person, som faktisk jeg fandt på YouTube. Du var en af de første, man så op til i Danmark i forhold til sådan noget som YouTube-content. Især fordi det, du gjorde, det var, at du lavede det meget premium. Jeg har jo aldrig været så stor fan af YouTuber og alt det her, den her movement, fordi jeg følte, at der manglede lidt mere kvalitet over det, både hvordan det blev klippet og hvordan det så ud og sådan noget. Så du var allerede rigtig tidligere med Unisport der, og det var jo en butik, man virkelig så op til og var helt fodboldnørd omkring, ikke? Det var jo stedet, jo, kan ja. Man sige. Altså, det var stedet, hvor alle fodboldnørder kom hen, ikke? Så det, men det er da fedt at høre. Altså, det er jo, så har vi gjort noget rigtigt. Ja, men altså det sjove er jo, at jeg startede jo i 2010-11 stykker med at lave min blog DDS. Ja. Og det er jo også cirka deromkring, du begynder. Sådan lidt før måske det. Ja, vi begyndte tilbage i 2008. Ja, og så, men det var ligesom i 2010-11 stykker, at det begyndte at boome mere. Ja. Altså sådan, der, ja. Det var også der, jeg sådan, lidt før det fandt jeg der måske. Og så siden da har vi jo fulgtes jo. Altså jeg har jo startet med at lave YouTube-interviews med musikere og rapper fra USA og sådan noget, og senere hen fodboldspiller, og du har jo altid lavet noget med fodbold, så det var rigtig sjovt at ligesom at følge hinandens rejse, ja. Fra at lave hygge YouTube-ting til at du lige pludselig sidder med Neymar, og hvem du ikke har siddet med. Jamen, det er helt vildt, ikke? Og når man ser på din rejse også, ikke? Altså, ja. det er jo helt sindssygt at tænke på, og vi mødte jo hinanden ved et tilfælde, en fælles bekendt, som i hvert fald introducerede dig til, det var... og dit koncept til mig, ikke? Og jeg tænkte, det er sgu, altså. Så sad jeg hyggede jeg lidt der og snakkede og på bloggen, og så lige pludselig, så sidder vi her, ikke? Altså, det er næsten, det er full circle. Det er næsten smukt, ikke? Ja, lad mig fortælle dig lidt om det. Altså, det var, vi sidder jo, du bor jo på et tidspunkt sammen med en fælles ven, vi har, der hedder Nicolas. Ja. Og det er faktisk også Nicolas, der introducerede mig til Flake, som jeg interviewede i sidste afsnit. Ja, okay. Så han er lidt the gatekeeper, det var, ikke? Hvis han lytter med på et tidspunkt. Det, der var sjovt ved at møde dig første gang, det var faktisk, at du var faktisk meget dig selv i virkeligheden, som du var på kamera. Nå. Og det synes jeg var meget fedt. Selvfølgelig bliver der skruet op for nogle ting, det gør jeg jo også selv, men det var bare rart at møde en person, som var ægte, passioneret og entusiastisk, som du var i videoerne. Fordi mange gange kan folk godt være noget på kamera, og så ude for kamera er det ikke sådan. Ja. Så det var ligesom mit første møde, og det sjove var, at jeg fortalte jer en historie, at jeg faktisk har været i praktik i Unisport. Du har været i praktik i Unisport? Den første af dem, der lå i den lille butik, der lå på Vesterbrogade. Okay, fedt. Der var jeg 15 år. Ja. Og en lille hurtig sjov historie, som jeg altid kommer med, når jeg interviewer nogen, jeg har relation til. Jeg arbejder dernede i praktik. Jeg tror, det er... Hvad er det? Er det ikke sådan en uge, man er der normalt? Sådan noget skolepraktik. Ja. Og jeg er jo kæmpestor fodboldnørd, som du er. Og ja, jeg kunne godt lide de der underlige ting, som ikke var mainstream. Så jeg kommer ned i butikken på et tidspunkt efter fjerde dag, så siger jeg sådan... Har I set den her Diodorstøvle og Roberto Baggio, den her lyseblå? Ja. Så siger de nej. Og så var jeg sådan lidt... Det kan ikke passe. Det er Unisport, forstår du mig? Og jeg er bare en 15-årig praktikant. Ja, ja. Så var de sådan, nej, det har vi ikke. Og de var sådan lidt arrogant omkring det, sådan lidt. Så sådan, hvad, man skal ikke have den? Nej, det skal vi ikke. Gik der 2-3 uger eller sådan noget, så kom jeg ned, når jeg ikke var i praktik, fordi jeg kom jo bare tit forbi. Jeg havde jo ikke nogen penge, og jeg kom jo bare tit forbi, bare for at se fodboldstøvlerne, og mærke dem, og jeg var bare sådan, det er det sygeste sted, det her. Ja, det er jo bare det. Ja, ja, det var for vildt, jo. Og selv som 28-årig, kom jeg da også nogle gange i butikken, bare for at kigge dem, ikke? Men det, min point er bare, at jeg kommer ned i butikken, kigger op, så er den der bare. Fedt. Og jeg bare sådan ringer til min mor og sådan, mor, der er sådan en fodboldstøvle, det var mange penge dengang, men det var stadig ikke så dyrt i forhold til fodboldstøvle, hvad det koster nu. Var jeg sådan lidt, først så gik jeg ned, så var jeg sur, sådan, hvorfor har I hentet støvlen, I sagde, at I ikke ville hente den, ja, ja. Og sådan, og giv mig lige lidt credit, jeg er 15 år, jeg er helt sådan, der var dårligt selv, jeg var sådan, lad mig lige få noget credit, jeg har ikke oplevet noget succes i livet, så var sådan lidt, og var sådan, jamen det er da ikke dig, der har
hvad snakker du om? Jeg lige var i praktik for 3 uger siden, og sådan noget. I kendte den ikke, og sådan noget. Så bare, mamma. Nå, long story short, jeg kunne bare huske det her med, at det var der, hvor at virkelig, du ved, hard earned money, du ved, lige pludselig blev brugt på nogle fodboldstøvler, i stedet for sneaks og alt muligt andet. Jeg kan 100% relatere. Det var også sådan, jeg startede med at blive, altså komme ind i Unisport, mm-hmm. altså hver gang vi var i København. Jeg har aldrig været sådan en, der snakkede med butiksekspedient eller noget, men altså, så var vi herinde, og så, jeg tror, min far, han var en tur inde på strået og tilbage igen, mens jeg bare rendte rundt ned i Unisport og snakkede med folk om alle de der støvler, og det var bare en oplevelse, ikke? Altså, det, og så kunne få lov til at lave det, som, altså, det er jo det, jeg lever af nu. Hvor kommer du egentlig op rigtigt fra? Jeg er fra Kalundborg. Kalundborg. Okay, så er det jo, var det jo endnu større for dig at komme ind til byen og bare stå der og... Ja, ja. Og opleve det, og så altså, komme ind og bo her og være med til at bygge det op og fortsætte. Ikke? Det Nåede du nogensinde at arbejde i butik? Nej. Det er det, jeg nok tænkte, du ikke havde. Jeg har faktisk aldrig stået i Unisport-butikken. Okay. Aldrig. Så det var direkte på YouTube-content? Direkte ind og lave content og videoer. Ulla har lavet noget erfaring før det med at stå foran en kamera. Hvordan er den proces? Kan du fortælle mig lidt kort om, hvad sker der i den tid, og hvordan gjorde du? Er det sådan en ansøgning? Og, altså... Jamen, det startede faktisk med, at jeg havde været støvlenørd i mange år. Okay. Og så tilbage i 2008, tror jeg, der altså, ligesom du sagde, at du var hele tiden nede i butikken, så var jeg var hele tiden inde på deres hjemmeside, og du ved, jeg skulle lige ind og se, og var der nogle gode tilbud, og jeg kunne bruge min hårdt tjente SU på og sådan noget. Så en dag, så havde de lagt en blogpost op, om man ville have gratis fodboldstøvler. Mm-hmm. Og jeg tænkte, det vil jeg gerne. Hvem vil ikke det? Ja, så skulle man sende en ansøgning, så ville det lave sådan en anmelderpanel, hvor man så ville fortælle til en støvler, så skulle man skrive en anmeldelse. Og jeg sendte sådan, jeg skrev om en anden smadret støvle, jeg havde liggende derhjemme, ikke? Og så kom jeg med i sådan en anmelderpanel, hvor der var... sådan semiprofessionelle og småprofessionelle fodboldspillere, der spillede på rigtig højt niveau, og så Jakob, der spillede serie 5, man bare var sådan giga-nørd. Og jeg kunne så skrive, og det tror jeg, de synes var meget fedt. Og så gik det bare slag i slag, og jeg kværnede jo bare anmeldelser ud. De sendte flere og flere støvler, og så en dag, så skrev de skulle vi ikke lave noget mere? De havde de her idéer om at skulle lave noget topgear-agtigt med fodboldstøvler. Og... jamen, så begyndte jeg at lave lidt manus til de videoer der. Okay. Og så langsomt, jamen, så kom jeg bare ind som først gæst i studiet, og så tog jeg over som vært, og lavede det på deltid i nogle år, og så en dag, så tænkte jeg, der læste jeg statskundskab på det tidspunkt, og tænkte jeg, er det statskundskab, jeg vil, eller er det... skal jeg prøve det her, jeg virkelig brænder for? Mm. Og så tog jeg meget for mig, i hvert fald ukarakteristisk beslutning, og tænkte, det der med skole, det kan vi altid klare. Den her drøm og den her chance, det er kun en chance, man får én gang. Det lyder så fedt. Så jeg kastede mig ud i det, flyttede fra Aarhus til København, og ja, har ikke set mig tilbage siden. Det er jo sygt. Og så er det bare kommet. Jamen, så står jeg der med kamera i hånden. Altså, det skulle startes op fra bunden nærmest ude i Unisport, og det er det, der er så fedt ved at arbejde der, fordi jamen, det er folk, der har drive. Det er folk, der har passion. Mm. Og dengang, der var det bare... det var fodboldnørder som dig og mig, ikke? Så vi skulle bare finde ud af, hvordan kan vi gøre det her? Hvordan kan vi drive det til noget fedt? Og så fik vi fat i nogle kameraer, og jamen, jeg har jo været håbløst ringe til at starte med. Men man lærer det jo. Jamen, lad mig fortælle dig noget sjovt. Det er det sidste, du nævner. Håbløst dårligt til at starte med. Jeg var jo også pivringer. Ja, jamen, sådan er det. Og utrolig meget dansk, og jeg ved ikke, hvorfor indisk accent i min engelsk, der er... jeg tror, det er alle de pakistaner, jeg er opvokset med, ikke? Men nej, hvad hedder det? Og så var det sådan, at jeg kan huske, jeg begyndte at se dine videoer. Ja. Jeg er jo ung der, og jeg er også sådan en rigtig ung Carl Smart-dreng fra bloggen, du ved, som spiller sejr og sådan noget. Ja, ja. Og så kigger jeg sådan lidt, det er fint nok det der, men han er lidt nørdet ham der, ikke? Ja, han er lidt dansk accent og sådan noget. Jeg var sådan lidt, puha, du ved. Og i gamle dage... der var det der med at være en nørd, det var sådan, du ved, det var ord, fedt, det var jo. Ikke fedt. Nej. Men lad mig fortælle dig en syg ting, jeg sådan gennem årene har fundet ud af. Det. Hvis jeg fik en søn, ikke, så ville jeg ønske, han var nørd. Mm. Fordi for mig, det der er blevet ind med tiden, jeg er også blevet ældre og sådan noget, det er, at hvis du er en nørd, så er du nice, fordi så betyder du, at du er passioneret omkring noget. Det betyder, at du går all in omkring noget. Og det kan jeg huske, du ved, at det tog lang tid for mig, fordi jeg var sådan en ung, dum dreng, du ved, at respektere og se op til det, du lavede. Fordi det var sådan lidt hele tiden, jeg følte jo med, ja. Men jeg var sådan lidt, ah, der kiksede ham der, ja, du ved, ikke? Ja. Men så samtidig igen, så fandt jeg bare ud af sådan lidt,
det siger mere om mig selv, at jeg synes det. Fordi jeg sidder alligevel og holder øje med, der ser det og følger med, og så på et tidspunkt, så bliver man bare sådan lidt, jo, det her, det er det shit. Nå, men respekt, og så glemmer man. Du skal også tænke på, accent og sådan noget i gamle dage var noget, man lagde meget mærke til. Ja. Men nu om dagen handler det ikke så meget om accent mere. Det handler om, hvor meget, hvor god er du til sproget, altså sådan, hvor stor er det i det ordforråd. Så du kan godt lytte til en, der taler fransk med top fransk accent, ja. Men du tænker ikke over det, men det er ikke flot mere. Så den barriere, den ting er fjernet sådan lidt med årene. Ja, hvorimod i gamle dage, hvis du talte med dansk accent, engelsk, så var det sådan lidt... Pff, du ved. Men nu, når du rejser meget, som jeg også har gjort, du har gjort, har du ikke lagt mærke til, at det betyder ikke noget. Det betyder ikke noget, og også i, altså, i og med, at YouTube og sociale medier generelt er bare blevet altså, spredt ud. Jamen, altså, det er ligegyldigt, hvordan du taler, præcis. Så længe du gør dig forståelig. Så længe du, altså, så længe du er en fed person, så er det fuldstændig ligegyldigt. Mm. Men for at vende tilbage til den der med, at du synes, det var lidt nørdet og sådan noget. Det er jo også meget sjovt, at vi sidder her i dag, fordi hvis man kigger tilbage på dengang i 2008 og 2011, hvor vi mødtes første gang, hvor vi var sådan, altså... Vi kommer fra vidt forskellige baggrunde, ikke? Altså, du er en rod, jo. Altså, nej, det er roligt. Altså, og jeg er jo ham der, jeg er ham der nørden, der altid gik hjem og lavede mine lektier og var god i skolen og sådan noget. Det er bare sådan, det er meget sjovt at se, hvordan vi kommer fra to sådan vidt forskellige baggrunde, og folk har sikkert set os på meget på forskellige måder. Men vi har begge to haft det der drive, præcis. Der bare har... Altså. Men det er også det, jeg synes, der er, altså, du har været en kæmpe inspiration for mig, fordi at du skal tænke på, da jeg lavede i gamle dage, lavede jeg jo YouTube-videoer med et eller andet sløjt kamera, og fik alligevel lov at interviewe nogle kæmpe store rapper, sådan noget, som er blevet kæmpe store nu, Kendrick Lamar og alt muligt og sådan noget, ikke? Men jeg var helt tiden misundelig på jer, fordi I har altid bedre produktion, I har bedre lyd, og jeg fandt ud af, hvor vigtig lyd var. For eksempel bare med podcast, hvis du har dårlig lyd, så går folk ud. Og derfor er jeg så glad for at tage for, at vi kan lave det her med heartbeats, du med god lyd og alle de her ting. Ikke? Får vi også super meget ros for. Men, og så var det sådan lidt, jeg har brug for det der, mand. Jeg har brug for det der, ikke? Og det fik jeg aldrig, fordi jeg ikke har budget til det. Så man har fulgt med i lang tid på din ting, og været inspireret især af din consistency. Men det kan være, jeg rigtig gerne tale om lidt senere i interviewet, for det har jeg faktisk skrevet ned en ting omkring det her med at lave meget og lave lidt. Men det skal vi nok snakke om. Helt sikkert. Men omkring det der med hvis jeg må bryde ind og snakke kvalitet. Ja. Jeg tror også, det handler om, at man får fat i folk, som selvfølgelig er gode til det, de laver, men også virkelig brænder for at brænde igennem. Altså, at du... Og det var noget, Unisport i hvert fald var gode til, at der var ikke nogen tvivl om, at jamen, selvfølgelig... Det var et mindre firma dengang, og altså, man skal jo starte op med et eller andet. Mm. Men det handlede også om, at man ligesom siger, at vi lægger ud med ting, vi kan stå indenfor. Altså, vi laver ikke noget med et dårligt kamera, og lyden skal være i orden, og content skal være i orden. Altså, men det var jo meget specielt dengang. Ja. Selvfølgelig. Altså, du var på ting på, at du ser jo ikke, altså, det er jo derfor, jeg elsker det. Jeg kalder det også premium. Ja. Altså, det er ikke bare et eller andet YouTube-shit, du ved. Og det har det bare været siden 2008, som du siger. Altså, selvfølgelig har det udviklet sig, ikke? Klart. Hvad kan du egentlig se, der er anderledes fra sådan, så I starter fra 2006, måske sådan 10 og til 20? Hvad har ændret sig hos dig? Og hvad har ændret sig sådan omkring det, du laver? Altså sådan... Jeg tror, dengang, der ville jeg gerne... Jeg vil gerne rundt om alt. Og jeg vil gerne lave content til mig selv. Men jeg tror, jeg har fundet ud af nu, at det, altså, det handler lige så meget om, at jeg vil gerne dele. Og jeg tror, det er noget, jeg meget har lært at være i Unisport, netop at Unisport er lavet af folk, der brænder for noget. De det brænder. Unite, jo. Ja, præcis. Altså, præcis. Er det ikke sådan... Jo, og det, altså, den blev startet forretningen af en mand, fordi at han var træt af, at man ikke kunne købe fodboldtrøjer herhjemme, fra altså officielle fodboldtrøjer. Yeah. Så det blev ligesom startet af en fan, og det er fodboldfans, der er derude. Og det har ligesom lært mig, at det handler ikke om at lave content til mig selv, men at give noget til folk, som de kan bruge til noget. Så om jeg går ned og snakker, hvad en eller anden mikrofiberoverdel er lavet af, og så folk kunne ikke være mere ligeglade. Men jeg har lært meget, hvordan jeg skal kommunikere til folk, for at det bliver effektivt, og jeg får sagt, altså jeg får leveret mit budskab. Så der synes jeg virkelig, at jeg kan se en ændring i sådan min personlige rejse. Og så er det, altså content er jo selvfølgelig bare blevet skarpere og skarpere for hvert år, der går. Vi bliver bedre til at producere og lave manus, og drengene, der skyder og klipper det, bliver skarpere, ikke? Og vi får,
Altså, det, og det ved du. Altså, man får bare i lydårene sin egen stil. Mm. Så altså, når jeg ser tilbage på det, vi laver nu, så det er lidt cringe, ikke? Men altså... Altså, jeg synes også, det jeg har lavet, det er top cringe nu, er det nu. Men en ting, jeg faktisk lægger mærke til, ikke? Og som jeg altid... Jeg synes, mange af de ting, jeg har lavet, fucking cringe, ikke? men det, man skal huske, det er, at i det mindste lavede vi noget, der var originalt. Ja. Noget, der var ægte og autentisk. Og det er noget af det, som der er alt for mange derude, der ikke gør. De prøver ikke at lave det, som andre... Nu tænker på, da jeg lavede Sat af, der havde jeg ikke inspiration nogen steder fra. Nej. Altså, jeg havde ikke inspiration, selvom jeg siger, at jeg har haft stor inspiration med dig og sådan noget. Det skal ikke lyde et eller andet forkert, men jeg havde ikke inspiration nogen steder fra. Jeg kendte ikke Copa90, da jeg lavede Sat af. Nej. Det kom først efter. Okay. Så da jeg skulle, du snakker om at skrive manus til din... Vi skrev jo programmet, det tog os 3 uger at skrive, hvordan skulle det starte og så slut, og hvor langt skulle det være. Så fandt vi ud af, at det skulle være 26 minutter. Vi fandt ud af, at der skulle være fraklip. Vi fandt ud af, at der skulle være 3 forskellige locations. Ja. Så vi har sådan en opskrift på, hvordan et sat afsnit bliver lavet og skudt og udviklet og alt det her. Ikke? Og der var det sådan, der gik vi bare ind og sagde, nu skal vi lave noget, som vi aldrig har set før. Sådan, du, og det var også altså, det var skide fedt. Noget helt andet, og det var også noget, som vi og jeg lærte meget af. Mm. Den der groundedhed, som I har, og den der sådan meget umiddelbare approach, som du og Flam har til tingene. Ikke? Altså, og det er måske også noget, jeg har lært igennem de sidste par år, og er at se folk som jer, og se folk på YouTube og sådan noget, at det her med, at det hele behøver ikke være så stift og formelt og seriøst. Mm. Og igen, jeg kommer der som den der... sådan, altså pæne, morstreng, lærerens kæle dække, ikke? At det hele skal meget gerne være pænt ordentligt. Ja, fordi og I har det, en brand, de skal... Ja, præcis, men også, at jeg vil gerne være ordentlig. Ja. Og det har jeg fundet ud af, jamen, du kan godt være ordentlig, og så samtidig holde det... Fræk. Ja, ja, og samtidig holde det lidt uformelt, og holde det mere, mere real. Ja, præcis. Ikke? Og det tror jeg, jeg lærer rigtig meget. For det er jo ikke sådan, du er hele tiden med dine venner, jo. Der foregår du også lidt rundt omkring med dem og lidt andet. Og det er jo faktisk den person, du interviewer, det kan de godt mærke. Det kan de nemlig mærke. Og, og især nogen, der er vant til at blive interviewet og sikkert møder altså, tusinder af stive interviewere. Jamen sådan, når de møder sådan nogen som dig, Flam, der bare kører den helt real, ikke? Altså 100% autentisk, ikke giver nogen fucks. Men vi er stadig... meget vigtigt. Vi vil altid gerne ophøje folk. Det er jo klart. Vi laver ikke journalistik for at lave en overskrift eller et eller andet. Nå, men det er jo også forskel. Altså, I mener, det er jo seriøst. Ja, ja, det I laver er dybt seriøst, og I får nogle, altså, rigtig fede ting ud af det, vi snakker med. Men det er bare en helt anden approach. Præcis. Fordi I kommer sådan... nu må du ikke misforstå mig, men I kommer uskolet ind til den. Altså, I har ikke nogen rammer. I har ikke nogen form, som I skal følge. Præcis. Og det tror jeg er en kæmpe styrke. 100%. Og det er også... nu er vi et langt interview, og vi skal snakke om alt muligt. Nu starter jeg lige hårdt ud med ligesom at få den hurtige tur fra start til slut. Ja. Vi skal jo lige i gang med at snakke lidt om lidt fodbold. Ja. Der har jo været corona. Man finder ud af, under corona gør man ikke virkelig, hvor meget fodbold betyder. Altså både at spille, men også at se. Det har været så mærkelig en periode. Og især for altså både sikkert for dig, som ser og spiller fodbold, har meget med fodbold at gøre. Du har et futsalhold også, ikke? Men også for mig, altså, jeg arbejder med fodbold. Jeg spiller fodbold. Jeg ser fodbold. Det fylder også så meget i mit liv, ikke? Og lige pludselig en dag, så blev der bare sat en stor fed stopper for det. Det har jo været altså virkelig øjenåbnende. Bare nu du så sikkert også Bundesliga, det de åbnede igen. De slog seertal rekord. Det var fuldstændig vanvittigt. Og altså, det gik bare op for mig, hvor vigtig en del af mit liv det egentlig har været. Altså, hvor meget det her ritual omkring fodbolden betyder. I selve kampen, jeg så Dortmund Schalke, det gjorde du sikkert også. Det var der sikkert en masse derude, der gjorde. Mm-hmm. Det var altså relativt ringe fodboldkamp. Der var ikke nogen intensitet, der var ikke nogen stemning, der var ikke noget. Ja. Men det var helt ritualet. Timerne op til. Mm-hmm. Sidde der en eftermiddag og hygge sig med fodbold, ikke? Det har været specielt. Og så at komme tilbage til at spille fodbold igen, se holdkammeraterne, som han jo bruger en stor del af sit liv sammen med. Men man finder også ud af, hvor meget fans det betyder i sådan en kamp. Altså det er jo faktisk, uden fans er der ikke noget fodbold jo. Altså, nej. Også UFC uden fans. Det var også bare sådan, som om jeg så en trænings... sådan en... Nå, hvad hedder det, sådan noget, når de er for sjov buksværdigheder? Ja, sparer.
Ja, sparringsrunde eller sådan noget. Selvfølgelig ham den ene, han fik en syn efter 10 sekunder. Der kunne jeg godt se, at det ikke var sparring, men hvad hedder det? Men altså, det er jo helt sygt, det her corona. Har du lagt mærke til, at der er nogen, der begyndte at... Altså, folk savnede fodbold så meget, at de begyndte at gå ind i FIFA og skrive computer mod computer. Vælge to hold, og så trykke play på kampen, og så bare sidde med popcorn og sidde og se den der computer mod computer-kamp. Og tænke, åh, han er ved at score, og sådan noget. Det måde, fordi... Prøv at tænke om, folk begyndte at se hviderussisk liga, fordi det var den eneste liga, der åbenbart ikke var lukket. Altså... Har du været så langt ude? Nej. Jeg har bare set lidt memes og sådan noget, det var let at være, og det var... Men er det ikke vildt, hvor meget sådan, at man finder ud af, hvor meget man savner det, hvad det betyder, og hvor meget sådan lidt... Altså, det er helt sygt, altså. Men er det fordi... Altså, er vi skøre, eller er det sådan en... Er det en ting? Er det en mandeting? Altså, det... Jeg har haft mange forskellige jobs, og arbejdet med meget forskellige, ikke? Når du kommer til fodbold, der er ikke noget ved fodbolden, jeg ikke kan lide. Nej. Selv når jeg skal vaske tøj til holdet, eller whatever, fylde dunke op eller et eller andet, så er jeg glad omkring det. Selv de nederne opgaver er jeg stadig glad omkring, og det siger jo psykopat meget om, at det er noget, man skal blive ved med at arbejde med. Ja. Fordi dit arbejdsliv er jo længere end dit fritidsliv. Altså hvis du måler timer op. Ja, præcis. Så hvis du er så privilegeret, at du kan arbejde med noget, som du virkelig godt kan lide, så er det jo det, du skal gøre. Men det, der mange folk, der glemmer, det er, at 70% af det, du laver, selvom du har et arbejde, du vil drømme, altså du, det er sådan noget, shit, men hvis jeg kunne drømme, det var det, jeg ville have, så glemmer man, folk ved ikke, at de 70% er, at man fucking nederen nogle gange også. Altså, du ved, altså sådan noget hårdt arbejde og forberedelse og dit og dat og alt muligt, som bare ikke er verdens mest nice ting. Ærligt. Men de sidste 30%, det er sådan, det gør alt. Men altså sådan har jeg det i hvert fald. Det kan godt være, at du ikke har det. Sådan, jeg har aldrig prøvet det der. Jeg har ikke prøvet det der, altså, fordi det første og det eneste rigtige arbejde, jeg har haft, det har været i Unisport. Ja, okay. Altså, prøv at, jeg har arbejdet i nu, 10-12 år med det, jeg alligevel ville have lavet. Altså, okay, det er min passion, det er min drive. Jeg havde lavet det alligevel. Nu arbejder jeg bare med det. Mm. Så, altså, jo, men har du aldrig momenter, hvor du sidder og tænker, det er sgu lige lidt tungt, fordi nogle gange bliver noget et arbejde jo. Og selvfølgelig er der det. Altså selvfølgelig er der, og når der er meget, altså... Hvis der du må være på nogle specielle lykkepiller i hvert fald, hvis du fortæller mig, at hver dag, du står op, er du lige så motiveret, lige så klar og lige så passioneret omkring alt, hvad du skal til at lave. Selvfølgelig ikke. Men jeg tror også, at jeg er sådan et menneske, at hvis jeg stod op i sådan altså en lang periode hver morgen og bare tænkte, det her, det hænger mig langt ud af halsen, men så ville jeg ikke kunne gøre det. Nej. Så selvfølgelig, og det tror jeg alle dage har, uanset hvor sjovt det er, at du står op og tænker, der er godt nok... Shit, der er meget mørende lige nu, og hvordan skal jeg lige vinkle den her? Og det tror jeg, vi alle sammen har. 100%. Hvor sjovt det så end er, ikke? Men generelt set, så det der med, altså, det må godt nok... Altså, er det rigtige, man laver, hvis det er 70%, der bare er nederen? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det er svært tror, for mig det, at sige. Jeg arbejder også på en anden måde. Ja. Jeg er jo meget mere sådan, jeg har ikke et kæmpe hold omkring mig altid, så jeg skal tage mange af de der tunge opgaver. Altså, da vi lavede sat af, der var vi jo næsten på hands on på alt. Altså, næsten alt. Hmm. Vi havde en redaktør, fantastisk fucking redaktør, altså sådan den bedste nærmest, man kan få. Vi havde en gut, der hed Mikkel, som skulle redigere, som var elev, og så lige pludselig blev han bare fucking dygtig. Og så havde vi, skiftede vi mellem 2-3 fotografer, som også er pisse dygtige og sådan noget. Det var vores hold. Og vi lavede tv. Men det er nok. Vi lavede tv. Det er nok. Vi lavede ikke YouTube, vi lavede tv og vandt tv-pris. Men prøv at høre, det er nok, altså, så længe I... Men der er vi med over hele processen. For så mener både post på Facebook, lave tekst til Facebook, sidde i redigeringsrummet, sidde og kigge det igennem, forberede dit, forberede dat. Altså sådan virkelig meget af det var vores eget læs. Men ærligt, det er også derfor, det virker. Fordi det er jo jer, der driver det. Jeg kan godt se, at på sigt er det måske ikke... Men det er federe at bare dukke op. Jo. Og være vært. Ja, klart. Så du mener? Jo, men samtidig, altså... Og så når du skal starte noget, hvis folk ser det her program på grund af dig og på grund af Flam og det, I laver, jamen så skal I vel også enten omgive jer med nogle mennesker, der kan formå at køre samme vibe ud, eller også så skal I gøre det selv. Men det kom jo også med tiden. Det er klart. Fordi så forstår de, hvad vi gerne vil have med, hvad vi ikke vil have med. Og sådan. Fordi der er også stor forskel på at have selvironi og være cool, og så være... kikset, altså sådan, fordi der er der mange, prøv at høre, vi laver et interview, der varer 7 timer. Der er ikke nogen mennesker,
der er nice i 7 timer. Ja. Om du så er Jay-Z eller hvem du er, så har du akavet momenter, du har nederen momenter, du har, hvor du lige er et person, som du måske ikke vil have andre ser eller et eller andet. Ja. Og det, der er vi så heldige, at det kan vi jo bare redigere ud og alt muligt, så du har de der 26 minutter, der bare spiller. Mm. Men det var også vigtigt for os, at vise selvironi. Det gjorde vi fx med fraklip og alle mulige ting og sådan noget. Men nok om os, man. Prøv at høre her. Jeg skal stille dig et spørgsmål. Yes. Du spiller også fodbold. Jeg spiller også fodbold. Og alle tror jo, du er den sygeste til fodbold. Ja. Fordi at du redigerer de der 4 skud op i krogen. Yes. Jeg kan fortælle dig en sjov ting om mig selv, og så vil jeg stille spørgsmålet. Efter jeg begyndte at lave sat af, så er det blevet meget sværere for mig at spille seriefodbold. Fordi at alle lige pludselig bare gerne vil flæske igennem, og det der er med det, hvad hedder det, hvad skal jeg egentlig kalde dig? Det skal jo ikke have J. Mike. Du kan bare kalde mig Jakob. Jakob. Ja, er det ikke bedre? Det er fint. Det er sådan lidt. Ja. Det der er med det, Jakob, det er, at spille mod mig er en historie, de kan gå hjem og fortælle. Ja. Men at spille en seriekamp mod nogen, de ikke ved, hvad er på den anden, det er ikke en historie, de kan gå hjem og fortælle til deres venner, eller deres kæreste, eller deres familie. Nej. De kan gå hjem og sige, i dag pakker jeg druk sammen. Ja. I dag pakker jeg Jay Mike sammen. Og jeg lover dig for, at jeg vil ønske ikke, at det aldrig vil ske, fordi nu det er blevet, jeg skal virkelig toppe mit game for at spille en god kamp. Har du det også sådan? Ja. Det har jeg. Altså, det er jo en gave at få lov til at lave alle de her ting, men det er jo også lidt en forbandelse, fordi når de har set... Fortæl mig lige, du, hvordan... Altså, når vi har lavet... Nu har jeg jo lavet videoer i, jeg ved ikke hvor mange år, hvor vi har brugt... Altså, så tager jeg 50 skud og banker 2 af dem i krogen, ikke? Og resten, de ryger jo af helvede til. Ja. Og det ser folk jo ikke. Så klipper vi de gode skud ind, så folk tror, at jeg er virkelig, virkelig god. Det, de ikke ved, det er, at de 48 spark bliver klippet ud, og der er ikke noget pres på. Der er ikke nogen målmand, der er ikke noget. Så det er jo også det der tricks, du laver. Og tricks... Dem laver igen, du ikke i kampen. Det laver man ikke i kampen. Ham, der står for mig, han ved jo godt, hvad det er, jeg laver. Ikke? Så altså, der sker en af 2 ting. Enten kommer de ud, og så mine holdkammerater forventer selvfølgelig, at jeg er gud. Det er ikke tilfældet. Langt fra endda. Og modstanderen vil jo bare gerne sparke mig ned. Ja. Indtil de finder ud af, at jeg er faktisk slet ikke så god, og så håner de mig bare. Ja. Så det er altså... Jeg plejer faktisk at håbe på, at vi skal møde nogen, der aldrig har set min video før. Så jeg bare er ham der, den tynde fyr på højre kanten. Ikke? Ja. Altså, det, ja. Så kan det godt være, at de sparker mig ned alligevel, men så handler det ligesom om noget andet. Så moral of the story er, at der er gifts and curses ved yes. Ja, men det er sjovt, fordi jeg blev nødt til at bringe den op, fordi jeg vidste bare, at du havde det på samme måde. Bro, og sådan har det været længe, ikke? Og det er jo også det der med at komme ud og møde folk, som så, at du aldrig har spillet fodbold med før, som har set dine videoer, du måske skal på shoot med, jeg ved ikke, altså, der er nogle andre store YouTube-kanaler, en kanal, der hedder Free Kickers, som og de laver lidt det samme som os, og de er også rigtig gode til at spille fodbold. Og de har også kæmpe forventninger, vi har kæmpe forventninger til dem, og så kommer man ud, og så de første 10 spark, du høvler afsted, der er ikke nogen af dem, der rammer for nogen af jer, og du står og tænker, hvad er det for noget? Ja. Men sådan er det jo bare, det er jo underholdning på... Ja, men man skal også vise nogle af de der nederen ting, fordi så forstår folk, at det... Altså, til gengæld var vi jo at lave sådan noget med Rajko Lekic, hvor vi skulle lære at sparke. Han har til gengæld noget af det sygeste spark, jeg nogensinde har set i dansk fodbold. Men Flam, han begyndte bare at sætte dem, og Flam er ikke kendt for at have et godt spark, så jeg kigger på ham og siger, de fucking bums, men hvorfor tror du er god lige pludselig? Og sådan noget. Vi skal redigere nogle dårlige spark ind, fordi det der, det ser lidt for godt ud, du, ikke? Men helt sikkert. Nå, men vi er nået til det punkt i programmet, hvor at, hvad hedder det, vi skal spille et nummer. Ja. Jeg har taget et nummer med fra en rapper fra UK, der hedder AJ Tracy. Det er kæmpe Tottenham-fan. Jeg er jo kæmpe vild med Eriksen. Ja. Har mange sange, der faktisk handler om fodbold. Okay. Den sang, jeg har taget med, hedder Force 9. Ja. Falsk 9'er. Ja. Og du skal prøve at tælle, når jeg spiller tracket, hvor mange fodboldnavne du kan høre, han nævner. Nice. Der er alt fra Puyol til Modric og sådan noget. Og så har han en sang, der hedder Champions League. Han har også den der Thiago Silva-sang, som er intro-sangen i sat af. Når du starter et sat af afsnit. Er det ham, der lavede den? Ja, sammen med en, der hedder Dave. Nå, så det nummer, jeg har taget med, det er AJ Tracy med Force 9. Og så laver vi en lille konkurrence også hjem, dem, der lytter med. Prøv at se, hvor mange navne, uden at kigge på Rap Genius med tekster og sådan noget, hvor mange navne, I kan nævne, efter sangen er færdig, som han nævner. Og når interviewet er færdigt, så finder mig dig lige ud af det, for jeg ved det ikke. Er du klar? Okay. Ja, vi finder ud af det. Vi kører AJ Tracy, Force 9, let's go. Boom! Hvor mange kom vi op på? Var det 14-15 stykker? 14-15 stykker? Ja. Men det var mest første vers. Mest første vers, jamen der var det, den var fuld ud. Det er, hvor han siger med Eric, ikke? Det var Eriksen,
troede, jeg ville sige Modric. Men Harry, er det ikke Harry Kane, tror du? Tror du ikke det? Harry Eriksen. Det kan godt være, det er Eriksen. Midfield maestro, like Harry. Ja, okay. Du thought you was gonna say Modric. Du, ikke? Du, ja, han er varm herovre. Ja. Men sygt nok, hvad hedder det? Jeg skal lige putte dig på game jo med AJ Tracy og UK-lyden. Ja, den er ikke lige med Kulin. På. Ja, jeg synes, det var godt. Ja. UK-drengene har jo generelt gang i noget godt for tiden, og de sidste par år, ikke? Altså. Det er bare fedt, det der med, de merger det med fodbold, for ja. Det er fodboldens ligesom, moderland, ja, altså, du ved, England, altså, det er det jo lidt, ikke? Samme med Brasilien måske, ikke? Ja. Men du forstår, hvad jeg mener. Jamen, jeg forstår, hvad du mener, og de der drenge, som jo altså, hænger ud med fodboldspillerne, ja. Altså, det. Nu du kender Stormzy, ikke? Altså, ja. Han er over. Kæmpe Manchester-fan. God mand. Mike du er United. Kæmpe United-mand, ikke? Men altså, det er jo bare, at de er jo også, de er jo ægte. Ja, altså nu vi snakker om det her med at være ægte og være real og autentisk og bare drive det, fordi man har noget på hjerte. Det er jo også lidt det, de gør. Ja, det er jo også derfor, jeg fucker med sådan en som Raheem Sterling, du ved, fordi han er bare ude og sige tingene. Han ligger med politiske sanktioner, whatever, alt det her ting. Han er bare out of speak his mind, du ved. Ja. Og det synes jeg bare er ærgerligt, fordi at i 90'erne og 80'erne og starten af 20'erne, altså 2000'erne, der var der bare mere personlighed. Ja. Raheem Sterling er en god fyr. Alt er blevet lukket ind. Ja. Og det er en helt anden snak. Ja. Men sorry, jeg laver lige det der. nu starter rejsen lidt. Du ved, vi er kommet ind på, at du gik fra statskundskabsundervisning til, at du bare blev YouTube-celebrity og content-kongen af fodbold, og har lavet din egen podcast om fodboldstøvler, og hvad er det nu, den hedder? Den hedder Boot Nerds Podcast. Ja. Bare lige til folk. Du ved, det kan godt være, det er min podcast, men vi skal også promovere din, jo. Sådan. Hvad hedder det? Det er meget nørdet, men på men det er måde. Det bedste, for det er niche. Det er niche, er så, ja. Så vigtigt. Du har jo arbejdet nu med Unisport i så mange år. Hvad er det for nogle ting, du har set dem udvikle sig meget på? Fra at være en lille butik nede på Vesterbro med trøjer, som ingen havde, til lige pludselig at have en butik i Paris og være kæmpestor, og hvor folk, kunderne sikkert også kommer alle mulige andre lande fra, selvom det er en dansk webshop. Ja. Er det ikke kun sådan noget Pro Soccer Direct, der er større eller sådan noget? Er det ikke det, de hedder? Jo, det er de er jo bare blevet kæmpe store i sport, ikke? Altså, det er jo... Det er svært at se udviklingen, når man selv er en del af den, ikke? Altså, og vi står lidt, og det føles naturligt, fordi at det er det næste skridt for os. Og vi har jo hele tiden haft drømmen. Vores mantra har været, lige siden vi startede, jamen, vi vil gerne hjælpe folk derude med at sådan realisere deres fodbolddrømme. Det lyder måske en lille smule cheesy, men det er faktisk... Altså, det opsamler meget godt, hvad det egentlig er, vi vil. Fordi vi er fodboldfans, og vi vil faktisk bare gerne give folk lidt af det, som vi har været heldige at få fingrene i og få adgang til. Så på den måde har det sådan set været... Altså... Jeg vil ikke sige, at det har været meningen fra starten, men jeg tror også, det har været sådan drømmen. Det har været visionen. Så måske virker det ikke så vildt op i hovedet på mig, som har været med på rejsen fra start af, fordi det er ligesom der, vi arbejder henad. Men der er da klart sket noget fra, at vi er gået fra at være, altså, at gøre ting sådan meget selv, og winge den lidt, og ligesom sige, så stiller vi os godt med et kamera i et rum, og laver noget video, og ser, hvad der sker, og tager den derfra, og lærer vores fejl, som vi går, ikke? Men det må også have været, fordi det skete så organisk. Altså, det skete sådan helt stille og roligt, den helt rigtige måde. Præcis. Det kan jeg selv mærke på mig selv nu, når jeg tænker over det. Mit, det er jo ikke kommet i går, jo. Det var jo plus 10 år. Det er det. Så hvis du spurgte mig, ville jeg måske nok også svare det samme, som du gør, jo. Men det er også det, du skal tænke på, at rejsen startede, altså Unisport blev lavet i 95, ikke? Allerede dengang var der var drive, men den startede for alvor i sådan, altså 2003. Ja. De har ligesom været i gang og vi har været i gang i 17 år nu, ikke? Og det er selvfølgelig, fordi der var nogle sindssygt skarpe mennesker, og er nogle sindssygt skarpe mennesker, som har visionen for, hvor kan vi, altså, hvordan kan vi elevate det til næste niveau. Ja. Men det har da bare været en kæmpe stor oplevelse at være med og se, hvordan alle ligesom bare har udviklet sig til fra at være, jamen, så er der et par stykker, der ringer ind til kundeservice i timen, ikke? Og, jamen, det har sgu været en stor oplevelse. Altså, at være med på en rejse, hvor jeg udvikler mig selv, men hvor Unisport udvikler sig på samme måde, og hvor folk bare bliver, altså, får flere kompetencer, og bliver, altså, tænker større tanker, og kan eksekvere nogle federe ting og sådan noget. Det,
Men altså, jeg bruger jo også Unisport, som du selv sagde lige før. Det der med, at det er lidt cheesy, det synes jeg slet ikke, det er. Men det var også bare, fordi jeg er slet ikke fan af Jandel over alle de her ting. Nej, nej. Men altså, jeg går da sgu da også ind nogle gange på YouTube, når der kommer en video, der hedder et eller andet improve your, your skud, ikke? Du ved, ikke? Så er jeg sådan, jeg har fucking dårlig spark, og så sådan der, lad os lige gå ind og se den her video. Og jeg er fucking 31, jeg skal bare tage mig sammen. Jeg skal ikke ind og se en YouTube-video, hvor man fucking kan lære at blive bedre til at skyde, fordi jeg bliver ikke bedre til at skyde. Men alligevel går jeg ind, og det er jo det, der er så givende, det I laver. Du ved, det virker, det der er så fedt faktisk, nu når jeg tænker over det med Unisport, og den tid, man har fulgt med i, den siden man var en lille barn nærmest, ikke? Det er jo det her, man altid følt, at det har, man har været en del af det. Mm. Det er sådan en følelse af, at vi skulle alle sammen omkring fodbolden. Ja. Og det er sjovt, det lagde jeg mærke til, fordi jeg arbejdede med musik først jo. Ja. Og lige så snart jeg kom over i fodbold, så fandt jeg bare, okay, den her passion for fodbold kontra musik, det er jo en helt... Altså, jeg vil ikke sige, den er større hos den folk eller noget, men den er meget anderledes. Ja. Altså, vi snakker, vi fik 20.000 likes på vores Facebook-page på sat af på ingen tid. Mm. Og jeg har kæmpet fra hjertet om at bare få 5.000, eller vi har endt op på 10.000 på DDS. Sådan der 7 år eller et eller andet, du ved. Og det gik bare sådan her, bum, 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 bum. Og så var jeg sådan, shit, mand. Og jeg kan også bare mærke på mig selv, jo, fodbold, det kan noget helt andet end musik. Men altså, det rører bare, altså musik rører folk på en helt bestemt en måde, og jeg elsker musik. Jeg har også selv lavet musik en gang. Ikke som rapper, vel? Nej. Godt nok. J. Mike, jeg tænkte sådan der, okay. Det kunne da godt være. Nej, jeg lavede house og dance musik og sådan noget. Okay. Har det faktisk, tror jeg desværre også, stadig noget liggende på SoundCloud et sted. Jeg ville ønske, jeg havde researchet mig til det, så jeg kunne lægge det på. Det er jeg faktisk rigtig glad for, du. men musik kan jo noget helt specielt, men fodbold kan jo også bare det her med, at det er mere end bare... Mm. Altså, det er selvfølgelig følelser, og det bringer folk sammen, men det gør også, at altså, det er bare noget større, end at du sidder og lytter til et nummer, du går til en koncert. Altså, der er bare en helt livsstil. Og det er det, der er fedt ved Unisport, det er, at vi... Der har de været skarpe. De har formået at ansætte folk, som alle andre kan relatere til. Mm. Altså det er ikke kun mig. Altså jeg er jo en 31-årig gut, ikke? Som er sådan, jeg er okay til at spille fodbold, og jeg ved tilfældigvis sindssygt meget om fodboldstøvler. Mm. Men udover det er jeg jo bare, jeg er jo en average Joe. Altså jeg er jo sådan en, alle kan relatere til, fordi jeg er ikke skide god. Jeg har ikke noget mega meget talent. Jeg har ikke store muskler eller flot hår, og altså jeg er bare Jakob. Jeg er bare Jay. Ja, vores tændinger, det er begyndt at flyve lidt. Det så jeg godt, du skrev lidt om der på online, ikke? Men det må man tage med. Det er jo det der relaterbart, jo. Det giver autenticitet, ikke? Ellers havde jeg også allerede været i Tyrkiet og fået fedt, ikke? Ja. Bro, er du klar, det er den aftale, vi laver, vi skal bare til Tyrkiet og fyre lidt op. Men 100%, altså... Det er jo bare sygt at sidde her og snakke om fodbold og især Unisport og sådan noget, for det er jo noget, der har fulgt ens liv. Altså også bare karriere. Jeg havde det ord karriere, men det er det ens bare arbejdsliv. Jeg havde karriere. Det er sådan et rigtig fedt ord. Fordi det var sådan, jeg er sej, jeg har en karriere. Og også bare ordet succes og sådan noget. Men igen, vi bor i et land, hvor janteloven også eksisterer, ikke? Men omvendt, altså, det er sgu da gået meget godt. Jo, altså, jeg skal også være glad. Ærligt talt, det har da været fedt, og det er da fedt, at det har virket. Ja, altså, at vi, men jeg føler bare, at man lige har startet. Har du den følelse? Ja, men det er jo det, der er så smukt ved det, at vi har været i gang i mange år, ikke? Og jeg ved ikke, hvordan du har det med det, men altså, jeg har været i gang i 12 år, men jeg føler jo ikke, at min rejse er slut endnu. Altså, jeg føler stadig, at jeg har mere at give. Hvad er du egentlig blevet bedre til, hvis jeg lige må høre sådan, altså sådan rent contentmæssigt, men også bare med, altså siden du startede, og du synes selv, at man synes jo selv, at man var pisse ved ringen, når man kigger tilbage. Ja. Hvad er det, du er blevet bedre til? Hvad har du lært på den her rejse fra start til nu? Jeg tror, jeg er blevet bedre til det hele, ikke? Men det er sgu så nemt at sige. Jeg tror, jeg er blevet bedre til at være skarp. Altså til at være præcis, kortfattet. Og acceptere, at nogle gange, så kan du ikke forklare det, der foregår i herinde. For der foregår alt for mange ting til, at det nogle gange giver mening til det, jeg skal sige ud af min mund. Men det tror jeg, jeg har lært. Jeg tror, jeg har lært at være mere mig selv over årene, og være mere mig selv på kamera. Og bare acceptere, at jamen, jeg er Jakob, og sådan er jeg. Og jamen, det kan godt være, at der er nogen, der synes, og det er der ganske givet, nogen, der synes, at det er kæft for en kikset, eller nej, hvor er en træls at høre på, har en irriterende stemme, eller whatever. Men der er også bare mange, der gerne vil lytte, og gerne vil sidde med. Og
det tog mig rigtig lang tid at lære at deal med haters og alt sådan noget, men det har også bare, det har gjort mig bedre som person, tror jeg også, at det ligesom har givet et selvtillidsboost. Det er nemlig bare at acceptere, men jeg er sådan var, her. Var det hårdt for dig nogle gange, det her med haters? Det har været sindssygt hårdt, ja. For at være helt ærlig. Altså, jeg, hvad er det for en slags hate? Fuldstændig. YouTube er onde mennesker. Totalt, og det er internettet jo generelt. Det er, ja, men især det YouTube. Ja, fordi YouTube kan du gemme dig bag en falsk profil, ja. Men på Facebook, når du skriver noget, så for det meste, så skriver du for din egen profil. Netop. Og der gider du ikke at skrive et eller andet. Nej, nej. Men det altså, kan du fortælle mig lidt altså, om det? Altså, fordi det har sgu været hårdt. Jeg har altid været sådan en, der har tænkt meget over tingene. Jeg tænker sygt meget over alting. Men det er også derfor, du er god til dit arbejde. Det tror jeg nemlig også. Ja. Men nogle gange, så hvis der kommer nogle ting, som er lidt svære at deal med, jamen så tænker jeg også meget over det. Og det har ligesom været noget, der... Altså, når der så kommer tunge kommentarer, grimme kommentarer, nederen kommentarer, fordi folk har en dårlig dag, og bare synes, det er sjovt at svine andre til, det har påvirket mig meget. Og kan det du her, huske en bestemt episode, for eksempel? Jamen altså, det kan være alt fra at have lavet en video, hvor jeg... Altså en eller anden challenge mod en fodboldspiller, hvor jeg så ikke var god. Yeah. Og folk så tabte vi den challenge, min holdkammerat og jeg, og så var folk bare på nakken af mig. Altså 80% af kommentarsporet var på nakken af mig. Ikke? Og top comment likes og sådan noget. Ja, ja. Nå, men det er bare ikke fedt, fordi jeg ved... Altså, ja, den første, der ved, når jeg ikke har leveret, det er mig selv. Og jeg er altså, smertefuldt klar over det. Og det er nok for mig. Men at så altså, konstant blive konfronteret med de her ting, det har været rigtig tøft at deal med. Hvad gjorde du så? I starten så ignorerede jeg det. Og det virkede heller ikke, fordi altså, det dukkede op igen på et tidspunkt. Men jeg brugte rigtig meget tid på at, altså, faktisk at snakke med min kæreste om det. At, altså, hvad betyder det egentlig? De her mennesker, som ikke kan lide mig, er det værd at bruge tid på? Mm. Og det er det bare overhovedet ikke. A, jeg kommer formentlig aldrig til at møde dem. Nej. Hvis jeg møder dem, betyder det noget, at de her mennesker godt kan lide mig, og ligesom approver, hvis du forstår? Mm. Og det kommer jeg bare frem til, at det gør det ikke. Altså, der er så mange, du kan omgive dig med så mange mennesker i dit liv, og det er der rigtig mange, der gør, men det gik op for mig, at jeg kan bedre lide at altså, omgive mig med en lille kreds, som jeg ved, jeg har. Og som jeg ved, at der kan godt bare være Jakob, og jeg kan godt fail. Og det andet, jamen, altså, det betyder ikke noget. Så, og det har været en stor rejse for mig, altså både sådan rent professionelt, fordi at det... Hvornår skete det der med, at du ligesom overvandt det her med at tænke for meget over den negative kommentar? Hvad er det, en 3 år siden, tror jeg? Så jeg det er alligevel ret sent. Ja, ja, ja. Det er sjovt, fordi jeg spørger dig, fordi jeg kan relatere rigtig meget til det. Ja. Der var en, der spurgte mig her forleden og sagde sådan, nå, men har du ikke også mange haters og sådan noget? Det var kørt 2 unge drenge hjem fra fodbold. Vi har spillet fodbold, var lige til hans plads, og så kørte jeg dem bare hjem. Jeg skulle slet ikke den vej, men jeg tænkte, fuck det, jeg havde ikke travlt, kørt drengene hjem, og så snakker vi bare, og så siger de ham den ene, får du ikke meget hate? Så var jeg sådan, det gør jeg faktisk ikke. Så var de sådan, what the fuck? Så var sådan, jamen det er fordi, først og fremmest så prøver jeg virkelig sådan at lave ting perfekt, sådan så det er svært at hate. Men selvfølgelig har jeg fået hate. Jeg får bare ikke meget, men lad mig fortælle dig, her forleden, der lavede jeg et interview med City Boys, og så min podcast ligger jo for det meste på Spotify, Apple og sådan noget. Og så ligger de også på YouTube, men vi pusher ikke det på YouTube. Du ved, fordi vi vil gerne have lyden, og vi vil gerne have musikken med. Ja. Oplevelsen af, at du hører det, når du er i tog for eksempel, eller cykler en tur, eller whatever, ikke? Og så læser jeg bare, lige pludselig, så bliver jeg bare ramt af top negativ kommentar. Ja, jeg så det godt. Og det er en helt anden målgruppe, og jeg sidder bare og tænker, du skal tænke på, jeg er slet ikke vant til at få negative kommentarer. Nogle en gang lidt her og der, men det er sådan nogle, hvor jeg læser, og man tænker, hvad rager det mig? Og jeg sidder bare derhjemme og tænker, what the fuck? Og så begyndte jeg bare at tænke lidt over det sådan lidt. Hvor kommer det her fra? Og så begynder jeg at analysere. Så er der også en, der har givet mig 1-stjerne-review på podcasten, selvom den kun har 5 stjerner. Og så sidder man som idiot og kigger på den 1-stjerne-review, i stedet for at kigge på 250 5-stjerner med lange beskeder og min indbakke på Facebook, eller hvad hedder det, på Instagram, der bare er folk, der siger, at efter det der interview, jeg hørte med ham, der, så nu er jeg gået i gang med min værksætterdrøm. Ja. Sådan, hvad er der galt med mennesket? Hvorfor sidder vi og kigger på en negativ kommentar, når vi har 100 gode? Og det, jeg bare fandt ud af, det var, at som du selv ligesom siger, det er, at det er vigtigt, hvad de mennesker omkring dig, som kender dig, og dine venner og familie synes om dig. Fordi hvis de synes noget negativt om dig, så skal du tage det til dig. Men hvis mennesker, der ikke kender dig, ikke ved noget om dig, de kommer med alle mulige ting,
så er det sådan et, enten du kan vælge at sige, ved du hvad, du ved ikke en skid, eller så kan du vælge at læse det og bruge det til, din, til at blive bedre. Ja. Fordi jeg brugte faktisk det der, jeg læste, fordi hæden var på, at jeg kun snakkede med Thor. Ja, så det godt. Og så skulle jeg så interviewe Flag, jo. Så brugte jeg det. Så jeg tænkte, ja, husk nu at snakke med begge to. Ja. Men for mig var det sådan en fysisk ting. Han sad her, ja, han sad der. Ja. Så hvis det havde været omvendt, så havde jeg nok snakket med ham, klar, mest, ja, med Anton mest. Men det var, altså, det var, men, meget, det var god feedback jo, fordi du snakkede med ham. Det var kæmpe god feedback, men den der måde, tingene bliver skrevet på, og dit og dat og alt. Og så tror jeg også, der er rigtig mange af dem, der har siddet og skrevet det, der ikke ved noget om mig. Ja. Det vil sige, det gamle danske ordsprog, med hvilken ret taler du? Det vil sige, hvorfor må jeg have så mange meninger? Ah, okay, hvis de virkelig tjekkede, hvad jeg har lavet i de 10 år, så vil deres mening måske være anderledes. Så vil de sige, okay, sygt nok, han sidder og snakker med Stormzy, som om det er et eller andet. Han har lavet det her, det her, det her. Så på en eller anden måde, så får du, det skal ikke lyde arrogant, eller, men det er gamle ordspørgsmål, hvilken ret tager du? Hvad er dit CV? Hvad kan du? Hvad har du lavet før? Og jeg tror, alle dem, der har skrevet de her negative kommentarer, de ved ikke engang noget om mig. De ved ikke noget om Saturday, de ved ikke noget om DDS, de ved ingenting. Så de har bare siddet og kigget på det her interview. De er kæmpe fans af City Boy, glæder sig til at se det, og bare siddet og tænkt, hvem er den klon, der hvem sidder op? Hvem er den klon, der gør Anton til en, der bare er ude i siden? Ja. Og hvis man ser hele interviewet og hører hele interviewet, så tro mig, der bliver også talt med ham. Måske bliver det bare lidt talt lidt mere med Thor. Men igen, altså sådan, jeg har fået kæmpe mange positive beskeder om City Boys interview, fordi det er et interview, de ikke har set med City Boys før. Men, altså, det er et anderledes interview. Men, de er mere, ja, de er mere voksne i det og snakker om andre ting. Men hvorfor skal jeg sidde og kigge på det? Men det ser man jo bare ikke. Og jeg tror, det er sådan en meget menneskelig ting, at hvis du er vant til, at der kommer mange positive tilkendegivelser, så til sidst, så bliver de, altså, det lyder fuldstændig åndssvagt at sige det her, men de bliver, altså, de mister kraft på en eller anden måde. Og det er jo også, og det er jo noget, man, altså, vi måske også skulle arbejde, måske vi skulle tage det til os og arbejde med det, ikke? Men altså, der er forskellige slags hate, jo. Altså, jeg har haft en, nu kan jeg ikke sige det, for det er sådan lidt overstregen, du ved, med nogle unge lytter, der løber med, det sådan et grimt sprog. Der var en, der skrev et eller andet på Saturday's page, og sådan noget, og så blokerede jeg ham bare. Ja. Fordi det er sådan lidt, det er ikke hate, det er ikke noget, det er bare, det skal du bare ikke skrive. Det er overstregen. Fint nok blok. Men på YouTube kan du ikke rigtig blokke folk og sådan noget, du ved. Hvad hedder det? Men min pointe med det er bare, at enten er det noget, du faktisk godt kan bruge til noget, selvom det bliver skrevet på en hård måde, så kig på det og sige, ja, okay, de har faktisk ret. Lad mig tage det til mig, lad mig blive en bedre version. Ellers er der det der bullshit, hvor det bare, du kan bare læse. Ja, ja. Men, er det hate? Men prøv, hvis altså, det er ren hate. Du kan ikke bruge det til noget. Nej, hvis det er ren hate, så bare lad det glide. Hvis det er noget, altså, hvis der er noget konstruktivt i det, tag det altid ind. Lad være med at kigge på, hvordan det bliver skrevet. Ja, ja. Men tag det ind. Overvej. Har de en pointe? Det har de formentlig. Ja, ja. Og hvis de har en pointe, hvordan sørger du for, at du tager det her til dig, uden at det rammer dig, og du tænker, ej, er jeg dårlig til mit arbejde? Er jeg et dårligt menneske? Altså, for det er sjovt, du siger det. Ved du, hvor vigtigt det er, at du siger de her ting, og hvor vigtigt en samtale det er? Fordi der er super mange unge mennesker, der lytter med til det her, og er bare derude, der prøver og vil. Du har sikkert mange folk, der skriver til dig tit, hvor de siger, hey, jeg har den her drøm om at starte min egen podcast, eller starte YouTube, eller starte det her, ikke? Og der er jo mange af dem, de vil jo bare falde sammen med det samme, lige snart de fik hate. Altså, men det er jo ikke det, der skal stoppe dig, kan du følge mig? 100%. Altså, er du syg, da jeg startede DDS? Ved du, hvad der er sjovt faktisk? Og det er også, det er sygt, at du kan genkende til det, tror jeg. Jeg plejer altid at sige, at der er sådan en rejse, med, når man laver noget. Det er sådan her, i starten, når du laver noget, så griner folk af dig. Ikke også? Det gør jeg jo også med dig. Så begynder man at ramme den der, hvor man følger lidt med, og man er sådan lidt, hvad er det her egentlig? Så begynder man at tænke sådan, det er meget nice. Så begynder man at tænke, okay, shit, jeg vil være en del af det her. Er du fucking nice, og det er det bedste og sådan noget. Ikke? Og så bliver det sådan, så det der så sker, det er, at der er to typer mennesker. Den ene del er, at de, hvis de ikke kan være med, eller hvis de føler, at den person, de er fan af, gør noget, de ikke er fan af, så bliver de haters eller sabotage. Fordi for at kunne have hate, skal du også have love. Fordi hvis du ikke har hate, eller hvis du ikke har love, så har du heller ikke hate. Nej. Fordi hvis du er ligeglad med noget, hvorfor skulle du så hate på det? Ja, præcis. Forstår du, hvor jeg er? Ja, forstår du det. Og så enten går de til højre eller til venstre. Dem, der går til højre, bliver så dine største followers, så dem, som vil støtte dig i tykt og tyndt, og dem, som hvis du laver et eller andet, så betaler de også, og whatever. Ja. Om det er så, hvad du lavede, en bog eller whatever. Og de andre går så hen og bliver sabotagefolk. Det vil sige, det er deres drøm at få dig ned med nakken. Og så har man sådan nogle hemmelige haters og sådan noget, ikke?
Men når de når til et tidspunkt, hvor de ikke kan hate, de kan ikke sabotere, de kan ikke gøre noget, så kommer respekten. Mm. Og når den er opvundet, så har du den. Men det forstår du, hvor jeg vil hen? Du kommer ikke, det er jo meget rigtigt, det du siger, du kommer ikke sovende til noget. Nej. Du kommer netop ikke sovende, og det er vi to rigtig gode eksempler på, fordi vi har ikke, altså, jeg var på vej til at få den lange uddannelse, jeg fik den ikke. Nej. Det var mit eget valg og sådan noget, men vi har jo ikke den der. Men vi har jo bare grindet igennem i stedet for. Og taget den, altså vi har bygget det fra bunden. Altså selvfølgelig med sindssygt mange dygtige mennesker omkring os, ikke? Ja. Men det er bare et godt eksempel på, at hvis man bliver ved længe nok, du har et budskab, du har noget, og man skal sgu blive ved længe nogle gange. Ikke? Præcis. Men så til sidst, hvis du er dygtig, heldig, har gode folk omkring dig, har et budskab, og du knokler på, fordi du brænder for det her, så bliver det noget. Det tror jeg er en skide god læring, man kan tage fra. Men det er ikke alle mennesker i brancher, sådan noget, der har tålmodighed og stoler nok på det, hvis vi skal tage business aspekt. Okay. Jeg kan give dig et eksempel. Komplexes største afsnit på YouTube, altså deres programmer, det der Hot Ones og Sneaker Shopping og alle de her forskellige ting, ikke? Alle de afsnit, der de kom ud, de der produkter, de lavede, som er sådan noget premium YouTube content, der var ikke nogen af dem, der boomede i starten. Det har ham der president of Complex fortalt til TV-festivalen i Danmark. Han sagde, alle vores programmer, de boomede ikke. Men vi blev ved med at lave flere afsnit. Vi blev ved med at lave flere sæsoner. Og så lige pludselig sagde det bare, boom. Ja. Og har vi flere millioner visninger på vores programmer. Nu bliver vores programmer, som bliver lavet på YouTube, de bliver solgt til Snapchat. De bliver solgt til Netflix. De bliver solgt til den her anden ting, som i Asian, sådan en video streaming tjeneste og sådan noget. Og prøv at forestille dig, hvis de havde tænkt det der med, at fuck, det går ikke, og folk ser det ikke, folk hater bare, og hvis du også har gjort det, og hvis jeg også har gjort det, så vil vi aldrig nogensinde komme til det sted, vi er. Præcis. Og det tror jeg bare er en vigtig læring, for hvis der er nogen, der lytter med derude, på at bare give den gas, altså, du ved. Og perfect it craft. Ja. Altså, lad mig give op. Og det kan altså... Det kan godt være, at det så ikke virker. Altså, jeg er jo også i gang med statsvidenskab og tænke, det er bare det, jeg skal, ikke? Ud, karriere, det hele, det kører. Og så, jamen, hvis du rammer noget, som du ikke lige føler for, så skift retning. Præcis. Altså, det er sgu ikke, det er sgu ikke farligt. Præcis. Så det var lige Drux og J-Marks haterskole her, for at forklare, hvad der sker, og det faktisk er noget, der har effekt også, men vi kommer til et sted i vores liv, hvor vi tænker sådan her, jo, fuck det der shit, så længe at dem omkring en synes en godt om en, men til gengæld, hvis dem omkring en har noget, de siger til dig, tag det ind. Min kæreste har sagt nogle gange, du er dårlig til at lytte, mand. Så var jeg sådan, okay, jeg bliver nødt til at blive bedre til at lytte. Og så siger hun, hvorfor kan du ikke lytte til mig, som du gør i interviews? Så var jeg sådan, det er noget andet, men der skal jeg. Ej. Men det sagt, så skal jeg faktisk spille det næste nummer. Og det er et nummer, du 100% kender. Fordi at det er et FIFA-nummer. Sådan. Det er Fatboy Slim. Yes. Hvordan lyder den? Right klar? About now. The fuck show, brother. Check it out. Prøv at høre, det her er lige... Bedste klassiske nummer fra FIFA, hvad hedder det, vi skal bare fyre det på. Og det kan godt være, at den unge generation ikke kender det, men det skal mig, de gøre. Så de kender, bare, de, så de, kender de det nu. Er I klar? Ja. Let's go. Now. Altså, klassiker. FIFA 99. Wow. Ja. Er det ikke bare en sang, altså, hver gang man hører den, så er man bare klar? Altså til bold, til det hele, til at spille FIFA. Jamen, det er fantastisk. Jeg får stadig godshuden, når jeg hører det der stik. Mm. Ja. Jeg tror, alle af vores alder, de kan det der nummer. Det er bare sådan en theme song. Ja, det er det virkelig. Wow, man. Er du god til FIFA? Jeg vil faktisk sige, at jeg er ret god til FIFA, ja. Det er der mange, der siger, men... Der er ingen, der siger, at de er dårlige. Jeg plejer altid at spille mig selv ned, men ja, jeg er ret god til FIFA. Vi tager en på et tidspunkt. Det har du ikke lyst til. Ja, vi finder ud af det. Det er fair nok. Jeg er sådan en der, jeg er enten fucking dårlig, eller så rammer jeg lige dagen. Hvad hedder det? Spiller du FIFA? Ja, hvor det er begyndt på. Du ved, i gamle dage, så spillede jeg Pro Evolution, jo, ikke? Ja, det gør jeg også. Og så på et tidspunkt, så fungerede det bare ikke mere. Altså, du ved, det var som om, 2008 at FIFA, og sådan noget, de tog mange af de gode ting fra Pro, og så lige pludselig, så var der sådan lidt, så var begge spil lidt dårlige, så var begge spil gode, og så overhalte FIFA lidt, du ved, og så nu er det FIFA, ikke? Og jeg er også blevet FIFA-ambassadør, det har jo også gjort lidt, at jeg blev nødt til at lige tage mig lidt sammen, og lige, du ved, gå ind og studere det endnu mere, spille det endnu mere, for ligesom at have en ordentlig, mening omkring det, ikke? Det bliver lidt noget råd. Det er ikke, fordi jeg har købt mig. Nej, det er ikke købt min mening. Det bliver noget råd, når FIFA-ambassadøren får hugget af nørden, ikke? Ja, det er ikke så godt. Nej, det bliver... Nej. Det må du lige arbejde lidt på. Men Jakob? Ja? A.k.a. J. Mike. Du har over 500 støvler, fodboldstøvler derhjemme. Ja. Ikke derhjemme. Ikke derhjemme. Nej, så kæresten blev sur. Ja, det var ikke så godt. Har du sådan en lærer?
Jeg har et, de står faktisk på vores kontor i vores studie. Oh, jeg tænkte lige, hvis du fortæller mig, hvor lærer var, jeg har nogle drenge, ja, de har ikke så mange penge, de er hurtige til at lave knæk døren. Det er ikke, det er undisclosed location. Ja. Vi har et rigtig fedt setup ude i vores studie, hvor jeg har sådan en kæmpe stor sæt af reoler, hvor alle mine støvler, som alle sammen er worn, de rydder. Hvor de mange af dem er købt? Sådan, hvad? Ja. 20%, tror jeg. 20%? Ja. Det er jo en af de gode goder ved at være J. Mike. Det er jo at kunne jo lide fodboldstøvler, og du får i hovedrøv. Det må man sige. Det må man sige. Jeg får så også lov at arbejde for det. Det er 100%. Jeg har også begyndt at få støvler fra Adidas, så det er jo meget luksus, når man tænker på, hvor dyre et par fodboldstøvler er. Total luksus. Og det er jo fedt. Altså, for en mand som mig, som engang brugte alle sine spareskillinger på fodboldstøvler, ikke? Det er jo drømmen jo. Total. Nå, men Jakob, hvad er den bedste støvle for dig nogensinde? Og hvad er en god støvle? Er det Passform, er det knopsystem? Altså, hvad støvle har hele pakken for dig? Det kommer til at lyde totalt åndssvagt. Det her for mig, der handler det om, selvfølgelig skal den sidde ordentligt. Mm-hmm. Den skal føles ordentligt, når du sparker til bolden. Den skal give dig ordentligt greb i jorden. Men det handler om det, den giver dig heroppe. Altså, en fodboldstøvle er jo, let's be real, en fodboldstøvle er en fodboldstøvle, og du kunne proppe en, altså, Ronaldo i en plastikstøvle, og han vil stadig være en af de bedste nogensinde. Det samme med, altså, gode fodboldspillere kan spille fodbold i hvad som helst. Mm-hmm. Men for mig, det der gør, at fodboldstøvler, som jo, altså, de er meget højteknologiske, de koster også nogle penge. Det der gør de gode fodboldstøvler rigtig fede, det er den fornemmelse, de giver dig op i hovedet. Når det hele bare spiller, du får en fornemmelse af, at den sidder tæt til din fod, du har en god kontakt med bolden, du har fedt greb i jorden, den er responsiv, altså, den giver dig noget ekstra. Du føler dig klar, du føler dig på tæerne, du føler, at hvis den kan være med til at bilde dig selv ind, altså give dig noget placeboeffekt, du kan bilde dig selv ind, at du er chefen, når du har de her støvler på, så er det hele værd. Mm. Og jeg ved ikke med andre, men hvis jeg tager et par plastikstøvler på, jamen, så kan jeg ikke bilde mig selv, end jeg er chefen. Og så spiller jeg bare ikke lige så godt. Ikke tage de der, som man kalder i gamle, det falske version. Nej. Du, selvom den ikke er falsk, det er stadig, men du er takedown-model. Selvfølgelig. Men man kalder den altid falske. Ja, når folk kom med de der støvler, vi var så fucked up, da vi var unge, når nogen kom til træning. Man har købt de falske støvler, de var slet ikke falske. Det er Nike, det er rigtigt. Bare takedown-modellen. Ja, ikke? Præcis. Ja, men fortæl mig. De er blevet bedre til at lave. Takedown-modellerne er blevet meget bedre. Nogle gange er takedown-modellerne bedre. Det er faktisk altså, jeg synes, Predatoren, den lave model, er bedre end den uden snørbånd. Ja, jeg kan også bedre lide den. Altså, nå, men det er en anden snak. Lad mig lige høre, hvad er den bedste støvle nogensinde? Den bedste støvle nogensinde? Jeg vil faktisk pege på den nuværende Vapor 13 Elite. Okay. Det bliver, jeg er sådan en, jeg var meget hurtig engang. Det er jeg ikke så meget mere, nu er blevet gammel. Men den gør dig hurtigere. Jeg kunne godt lide den der fornemmelse af, at den gør mig hurtigere. Den har lidt mere fart i de første par meter. Ikke? Og så ellers så et japansk mærke, der hedder Mizuno, har lavet en støvle, der hedder Wave Cup Legend, tilbage i 2002. Okay. Og den er stadig fed i dag. Er den blevet relanceret? Den er nemlig blevet relanceret i 2018. Wow, og hvor mange har du af dem? Jeg har to af dem. Oh. Og hvad er den mest undervurderede støvle? Det må også være den. Eller også er det en af mine andre favoritter, som er Adidas' Adipure 2 SL fra 2013. Ved du, hvorfor jeg laver det der ansigt? Nej. Fordi når jeg stiller et spørgsmål, så nogle gange er jeg altid klar på at komme med min mening. Og jeg skulle til at sige Adipure 2 SL. Sådan. Adipure 2 SL? Mm. Mener du det? Det er rigtigt. Bro. Altså, den støvle. Det var, jeg kom til træning. Ja. Laver du sjov med mig nu? Jeg laver ikke sjov med det, derfor jeg fik det der ansigt. Jeg var sådan der, what the fuck? For den måde, den sad på foden. Ja. Og den var ikke så flashy. Nej, det var ikke. Men jeg kunne huske den træning. Det var fucking dårligt vejr, at komme til træning. Sådan noget vintertræning. Ja. Jeg har aldrig nogensinde spillet så godt som til den træning. Og hvis der kom en scout den dag, så ville han hente mig til et eller andet. Jeg er oppe i hovedet, ikke? Inden jeg skulle til den her træning, så sagde jeg, at jeg skal spille ligesom Iniesta. Og det eneste, jeg koncentrerede mig om til den træning, der var ikke at miste bolden. Mm. Hvor normalt koncentrerer jeg mig om at sætte folk. Ja. Der er stor forskel på, hvordan du spiller en fodboldkamp eller en træning, hvis du op i dit hoved siger, jeg må ikke miste bolden.
kontra jeg skal sætte folk af. Fordi ja, hvis du siger, du skal sætte folk af, så er det stor sandsynlig for. Ja. Så hele den træning brugte jeg næsten kun 2-3 touches. Og jeg var flyvende, og min træner kom over og sagde sådan, hvad fuck sker der? Og det, de der støvler, de har bare sat sig fast i mig og sådan noget. Så hvis du kan skaffe dem et sted i en, det må nok være en 3/4, 1/3 eller 2/4, 2/3. Ja, det er jeg er jo allerede i gang med at kigge efter ting til dig. Det ved jeg, men hvad sker der med den der indersko, du ikke kan finde til mig? Til folk, der lytter med derude, så kan jeg også lade, at du ikke sådan en gang imellem lige slide af DM, så siger, jo, den her, hvad skal der ske med den? Kan vi grave noget frem? Men det er jo dig, man skal skrive til. Jamen, det er ret. Og jeg ved bare, at den rammer din pride, hvis du ikke kan. Så jeg var nødt til, og jeg har ikke leveret endnu, og jeg er rigtig ked af det, men jeg skal nok sige til. Klart. Ja, nå, stærk. Så skal jeg stille dig et spørgsmål omkring fodbold. Vi kommer til at snakke lidt om fodboldstøvler nu, og det er også din store passion. Det er jo det, jeg kan lide. Prøv at, jeg kan bedre lide fodboldstøvler end sneaks. Altså, det er sådan, jeg vil hellere, jeg går rundt med fodboldstøvler i min stue, når jeg har købt nogle nye eller fået nogle nye, så går jeg jo rundt med dem i stuen, som en nørd, som om jeg har stiletter på. Jamen, vi er lidt skadet. Så går jeg, du kigger lidt på dem, går lidt rundt med dem. Gør du det også, når din kæreste er hjemme? Ja, ja. Ja, okay. Jeg får rigtig meget skæld ud fra dig. Nå, men prøv at høre her. Jeg har snakket med mange sådan professionelle fodboldspillere, og de siger faktisk, at de kan ikke spille i en farve, der er mørk eller sort. Eller de skal have skrigende farver. Ja. Hvad siger du til det? Altså, jeg kommer til det punkt nu, hvor jeg har lært, at jeg spiller i alt. Jeg har lært at spille fodbold i alt nu. Fordi så får jeg støvler til test, og så skal jeg spille i den, om jeg kan lide farven eller støvlen eller ej. Mm. Men hvis jeg selv kan bestemme, så vælger jeg en helt sort støvle. Okay. Helt sort. Med enten Adidas-striben, eller Nike-swooshen, eller Puma-striben. Fordi det er sådan lidt sådan et, tror jeg, sådan en modbølge mod, dengang vi var unge, der havde man kun sorte støvler. Mm-hmm. Og dem, der havde de sølvgrå, eller de gule, eller de røde, altså det var cheferne jo. Mm-hmm. Det var dem, hvis du så om, han havde den krom Predator Precision på, ikke? Man tænkte, fuck, han er god om der. Mm-hmm. Han må være god. Og så kom farvede støvler jo, de blev mere og mere udbredte. Jamen, jeg kan huske det første sådan møde, jeg har med sådan rigtig farvede støvler. Det er jo et Bentner med lyserød. Og det var faktisk ret sent. Og det er ret sent, det står i hans bog også, hvor ham og Ribéry var måske de to første, som sådan, og de blev mobbet heftig meget. Men det er ikke mit første møde, men det er sådan mit bedste minde om, wow, hvad sker der her, lyserød. Og igen, det var ret sent. Altså, det tog virkelig sådan fart. Altså, der har været hvide støvler sådan helt tilbage i 80'erne med Alan Ball, der spillede en hvid hummelstøvle faktisk, dansk model. Men omkring 98, der begyndte jeg at tage fart med farvede fodboldstøvler. Mm-hmm. Men det var stadig ligesom dengang, da jeg voksede op, der var det sorte fodboldstøvler. Klar. Og nu er det jo gået sådan, altså, det er gået en helt anden grøft, hvor. Og det er jo klart, fordi farver er kommercielle, og hvis du kan få en farve, der springer meget i øjnene, så ser folk den og tænker, åh, den er vild, den der skrig gule støvle, den skal jeg da have. Mm. Eller den lyserøde Pink Panther der, Barry SL, som de kørte. Det var, altså, det ville noget. Folk lagde mærke til den. Men jeg er ved at blive for gammel til at rock en lyserød støvle. Mm. Jeg er ikke god nok til at rock en lyserød støvle. Og jeg vil også gerne, altså, for mig er det sgu også lidt, det er jo lidt underspillet, når du kører en blackout. Jeg kan godt, hvad med dig? Hvad er du? Jamen, jeg har jo den der historie, jeg lige fortalte. Ja. Det var jo også en sort støvle. Ja. Jeg har jo noget med at overdrive alt, hvad jeg laver på en bane. Ja. Og jeg er enten den bedste eller den dårligste. Ja. Jeg er Balotelli. Okay. Så jeg fandt ud af, at da jeg spillede i sorte støvler, så underbevidstheden sagde jeg til mig selv, gør du det nemme og det rigtige? Mm. Så på grund af den ting, så kan jeg faktisk godt lide at spille i sorte støvler, fordi det minder mig om, lad nu være med det der pis. Ja. Altså, du er jo god nok, hvis du tager dig sammen. Men laver du mere pis, når du har lyserøde støvler på, så? Ja. Okay. 100%. Altså, det er sådan, du kan ikke spille kedelig bold og have sådan nogle fuldt flyvende fodboldstøvler på, ikke? Altså, så. Er du så også en af dem, der tager sokkerne over knæene? Det gjorde jeg engang. Okay. Fordi Henri gjorde det. Ja, og så, det tror der mange, der gjorde. Ja, men nu gør jeg ikke. Nu vil jeg gerne have små strømper, der strammer, som sidder rigtig tæt. Sådan altså, Dybala-stil. Helt sådan tørti, hvor man hænger slags. Nej. Okay. Jeg vil gerne have alt er stramt. Ja, okay. Fodboldstøvlerne skal være for små. Stærk. Strømperne, benskinnerne skal være så små som overhovedet muligt. Altså, jeg vil nærmest ikke spille med benskinner. Ej, altså, det er teknisk shit. Altså, du føler jo, du bliver
klodset ved at spille med. Du skal bare komme til os i Unisport, vi hooker dig op med noget. Jeg burde høre det sygeste. Jeg tager... Jamen, det må I meget gerne. Jeg vil jo gerne lave et samarbejde med på et tidspunkt. Jo. Det må vi se, hvad der sker jo, ikke? Med vores futsalhold. Men vi ser, hvad der sker. Nej, men pointen er bare, at der er en benskin, og så er det der skum, der er bag benskin. Mm. Jeg har taget det der skum og brugt som benskin. Det vil sige, fordi det er let og det er småt. Så det er mine benskinner. Og alligevel, så du ham alle har lyst til at sparke ned. Der er et eller andet, fordi, der ikke hænger. Hvad hedder det, Jacob? 7-9-13. Man bliver ikke sparket på benskinnerne. Nej, det er rigtigt. Eller på skinnebenet. Man bliver sparket på anklen, og man bliver sparket eller trådt oven på sin tær. Ja. Hvornår har du fået en tackling på skinnebenet? Det har jeg faktisk fået. Ja. Og det gør man bare ikke rigtigt. Men det har jeg faktisk fået. Jeg tror faktisk, at den har reddet min tid som fodboldspiller. Okay. Jeg har købt sådan en carbon-skin, fordi at jeg er gear man. Jeg skal have det vildeste. Jeg har sådan en carbon-skin, som er lavet af sådan noget aerospace grade carbon fiber. Ja. Og vi har kørt en bil over den og sådan noget. Nå. Den er sindssygt stærk, og jeg fik engang en tackling, hvor jeg bare tænkte bagefter, altså, du ved, vi lander sådan oven på hinanden, og der er ben, og kommer ind og ved, og sådan, og jeg tænker, hvis ikke jeg havde haft den der på, så havde jeg brækket benet. Ja. Jeg forstår, hvad du siger. Så hvis der er nogen, der lytter med derude og ser drugs, gå efter anklen i stedet for. Lad være med at tage bagsiden af en benskin og bruge det som benskin, for der er ikke noget beskyttelse. Ej. Men den er meget let. Jeg tror faktisk, at det er den letteste benskin, der findes på markedet, for at være helt ærlig. Men har du ikke lagt mærke til det her lidt med, at personlighed og karisma og alle de her ting er også meget afgørende i forhold til sådan noget med støvlekøb? Altså sådan, når du er ung, selvfølgelig vil du gerne købe det, stjernerne har. Men nogle gange finder du også en eller anden nichespiller, som er sygt god teknisk eller andet, og så ser du, hvad han spiller i, og så ser du sådan, jeg skal spille i det der. Klart. Jeg skal ikke spille i de top spillere. Jeg skal spille i ham der, Jannik Bolasie fra, altså forstår du, hvad jeg mener? Jo, og det, altså, nu har signaturstøvler aldrig været lige sådan, så store, da vi var små, som de er nu, altså hvor de kommer ud, altså med en masse spillere, deres logoer på, og det bliver sådan helt en lifestyle-ting, ikke? Altså, hvem er du? Er du Messi eller Ronaldo? Altså, hvor ligger du henne? Men det har da helt, altså det tror jeg da helt sikkert har indflydelse i dag. Hvad var din store verdict på den? Vi har måske lige snakket lidt om det, men hvorfor sælger Ronaldo mere end Messi? Jeg tror, det er fordi, at han simpelthen er mere... Altså, han er mere en media machine, end Messi er. Og han ved det der mere. Hans brand er bare så meget stærkere. Det tror jeg sådan set, det er. I hvert fald lige på den front der. Men jeg synes også, det var ærgerligt, at... Jeg ved ikke, om det er det, der har tvunget Messi til at få tatoveringer og farvet hår og alt muligt ting. Fordi jeg synes, Messi var sejere, da han har langt hår over sig selv. Ikke fordi jeg kender manden, men forstår du, hvad jeg mener? Jeg kan huske, da F50 kom ud, så var sådan, jo, F50, Messi, langhår, det der stille fyr, der ikke siger noget, men bare knækker folk. Ja. Hvor jeg var sådan, det er en branding, altså det er men en ting. Han er jo stadig. Men det virker, som om det er påtaget meget. Det tror jeg faktisk ikke, det er. Det tror jeg faktisk ikke, fordi at umiddelbart, så slår han mig, at jeg ved det jo ikke. Nej. Og jeg kender heller ikke manden. Nej. Men... Han slår mig ikke som om, at han vil være en, der gør noget, bare fordi nogen har sagt til ham, at han skal gøre det. Altså, han er også sådan, jamen, så kører han sit hår, og han kører sit skæg, og altså, han er jo, altså, Ronaldo laver undertøjsreklamer, og jeg skal komme efter dig. Altså, men tror du ikke, der er nogen, der har siddet og sagt til Messi, prøv at høre, min ven, du kan ikke være tør og kedelig, at du bliver nødt til lige farve, og du bliver nødt til lige dit, du bliver nødt til dat, og alt det her. Det kan godt være, jo. Fordi det er en stor verden med branding, med penge, og alt det her. Du ved, hvad hedder sådan nogle rådgiver og folk, og alt muligt, og er det, der smider mange penge efter dem, så du kan ikke være. Men for mig, det mest ægte, du kan gøre, det er at være den person. Ligesom for eksempel, Eriksen er en af de tørste personer, der er. Altså, det er min, men jeg synes, de præsenterede ham på en sej måde i Milan. Aha. De tog det der, han er tør, og så puttede de ham ind med jakkesæt i en opera og sagde, classes here, eller et andet. Det er du mest geniale. Ja. Du tog noget, som faktisk var en umulig case at gøre sej. Ja. Men så tog de det, og så præsenterede de ham på... Men det sjove ved Eriksen er jo, at han er jo... Altså hvis du er til sådan noget tør sarkasme, så er han jo hjernedødt. Ja. Altså. Ja, men det har jeg hørt fra folk, der kender ham. Ja. Du ved, altså, det er noget med, han gider ikke rigtig interviews og ting og sådan noget, men når jeg hører fra folk, der kender ham og sådan noget, nu har jeg jo aldrig interviewet ham selv, jo. Nej. Jeg vil ønske, at kunne, for det kunne være, at man åbner ham lidt op på en anderledes måde. Men de siger, han er fucking sjov og griner og har humor og det hele. Ja, og sådan, jeg har også mødt ham et par gange, altså virkelig, virkelig sådan... er super solid før, og altså
pisse sjov. Ja, ja, præcis. Pisse. Det, men det er også det, jeg hører, og det er det, der irriterer mig, fordi... Men forestil dig, at de lancerede Eriksen i Inter. Ja. Og de prøvede at gøre ham til noget, han ikke var. Det prøv at tænke på, hvor dårligt det ville fungere. Jamen, det ville ikke fungere. Og det er det, jeg føler lidt, der har været med Messi. Det, okay. Det er sådan, ja. Den er ikke sikker på, jeg... Du køber den ikke. Jeg får ikke den vibe fra, men altså, der er helt klart en... Altså, både begge spillere har taget en forskellig strategi, ja. Og mærkerne kører en forskellig strategi. Der er ikke nogen tvivl om, at Adidas jo gerne vil køre så meget Messi ud, de overhovedet kan. Men jeg har bare tænkt lidt over, altså... Vil Ronaldo sælge lige så meget i Adidas, som han gør i Nike, og vil Messi sprøjte støvler ud for... Jeg tror, Ronaldo vil sælge rigtig meget i Adidas, ja. Og jeg tror, at Messi vil også selvfølgelig vil sælge i Nike, ja. Men jeg tror helt sådan, Ronaldo vil spise om på det der. Det tror jeg også. Men jeg tror ikke det her. Jeg tror, der er mange, der siger, det er fordi Nikes marketingmaskine er bedre end Adidas. Ja, og støvlen er bedre, eller folk, der er flere mennesker, der kan lide at spille en Vapor end en, du ved, whatever, ja. Eller et eller andet. Men det tror jeg, på den køber jeg bare ikke. Jeg tror også mest, det er, altså, hvordan de simpelthen, hvad deres mindset er. Du er ung dreng. Klart. Hvem skal du se op til? Ja. Altså, jeg er 100% på Messi-holdet. Jeg hader Ronaldo, men det er også ved Atletico-fan, han dræbte os fucking... dræbte os i alt. Ja, ja. Altså, man har bare dræbt os, ikke? Ja. Jeg synes også bare, Messi er en bedre fodboldspiller. Du ved, all around. Altså sådan, altså han er bare... Så du er på Messi-goat-holdet? Ja, 100%. Okay. Ja. Men jeg er på lidt skummelt, men jeg er på Zidane-holdet også. Du ved. Zidane-goat? Ronaldo, gamle Ronaldo og Zidane deromkring. Hvem er din goat? Hvor har du været? Hvem er din goat? Jeg tror også, jeg peger på Messi. Jeg elsker Ronaldo. Altså, jeg er jo United-dreng, så jeg elsker Ronaldo. Ikke, jeg snakker gamle Ronaldo. Ja, ja. Ja. Altså, jeg synes, gamle Ronaldo er en af de største, og når det kommer... Hurtigt, top 5. Ja, wow. Messi, Ronaldo, Pelé, Eusebio, og nu ser jeg noget frækt, Michael Laudrup. Der er fandme mange, der er fan af Michael Laudrup. Michael Laudrup. Har du hørt om Iniesta-historien? Ja, ja, ja. Nå, men alle de der Barcelona-drenge, der kom op, det var ham, de så op til. Hvor må du også bare være god, når du kan spille på både Real og Barca, og ingen hader dig. Ingen hader dig. Han er en af de eneste spillere, der kan det der. Ja, det skulle du bare være god. Ja, præcis. Du kan lave en figur og tage fra Barca til Real, ikke? De kaster grisehoveder efter dig. Laudrup var også den eneste, jeg ikke har talt med ude på TV3. Ja. Jeg har talt med Elka, jeg har talt med alle de der hygge her. Men Lav Harald, du ved, selvom vi bare ikke rigtig stødt ind i hinanden, snakker eller noget. Du ved. Man, og det er også sjovt, for der er en helt anden aura. Selvfølgelig Præm Elka, der er en skør aura, men, ja. Men Laudrup, du ved, altså, der er en skør aura. Ja. Forstår du, hvad jeg mener, når du er derude til Champions League-aftenerne? Han er jo den største. Der er også den der video, jo, hvor de står nede ved, hvor Guardiola kommer over. Ja. Og du ved, altså bare sådan, shit. Når Pep Guardiola kommer over, ja. Og appreciater. De kineser. Min den skifter lidt hele tiden. Men jeg føler, at den hedder... Jeg føler, den hedder... Ronaldo. Ja. Tykke Ronaldo. Nummer 1? Ja. Uden skader. Number 1. Vi snakker Real Madrid-legende her. Han er din nummer 1. Jeg føler ikke, han er... Jeg føler, at han er inter-legende. Okay. Jeg kan ikke sige... Kør det nej, jeg kan men, godt lide det. Det er rigtig fucked up, det her, okay? Det er rigtig fucked up. Men det er også, fordi jeg er en meget ærlig mand. Ja, fanden. Det er derfor, jeg fik trip over, at Zidane blev træner for Real, fordi at... Ja. Ronaldo? Ja. Gamle Ronaldo? Ja. Messi? Ja. Zidane? Okay, endnu en Real-legende. Tag det sammen. Ja. Træber mig her on spot i min egen podcast. Ronaldo, Messi... Zidane? Ronaldo, Messi, Zidane? Ja. Jeg har ikke de sidste to. Skal du ikke lige have CR7 med? Endnu en Real-stjerne? Han er på 5. plads. Han er på 5. pladsen. Santi Cazorla, ej. Jeg kan ikke nævne 4. Jeg skal lige tænke mig om. Okay. Men jeg nævner den ikke nu. Det kommer senere. Hvad fanden? Jakob? Ja? Min ven. Daniel. Du har lavet noget, der er fucking sygt, og som jeg ved, der er en stor milepæl for dig. Som sådan en stor fodboldfreak, fodboldstøvlefreak. Du har fået lov at lave noget med Puma. Ja. Og lige pludselig... Så scorer Lukaku bare i dine støvler. Det gjorde han overhovedet ikke. Eller så. Du ønskede det. Du ønskede det. Det var fuldstændig jernyt. Så vi fik lov. Det er jo drømmen for en fodboldstøvlenørd som mig, at få lov til at designe sin egen fodboldstøvle. Fedt. Prøv at tage den helt ned i gear og forklare, hvad der sker. Det, hvordan der sker, det sker. Det er, jeg har brug for, at...
at okay. lytterne skal leve sig ind i din passion og din store milepæl, fordi jeg har også brug for det, fordi det største ønske, jeg har, det er ja. Også sådan noget der. Okay, sæt dig ind i det her. Ja, du har været fuldstændig obsessed over noget hele dit liv, og du ved, forskellige farvevarianter, modeller og så videre. Du går ind på Nike i det, jeg laver dem selv og håber en dag. Fuldstændig, ikke? Og jeg har været der, vi har alle sammen været der. Og en eller anden dag har jeg jo tænkt, jeg kunne godt tænke mig, at folk kunne købe noget, som jeg har lavet. Mm. At jeg har en eller anden vision, at det er bare sjovt at sidde og nørkle med, jeg sidder derhjemme selv i Photoshop og banke ting sammen, ikke? Så tager Puma fat i os og siger, hey, vi skal lave den her, og på en eller anden, vi skal lave den her city pack, hvor forskellige retailer, de får mulighed for at lave en pack med to støvler og en sko for den by, I kommer fra. Og på en eller anden måde, så ender det så med, at to kollegaer og jeg selv, det skal så være vores historie, vi fortæller. Så vi går selvfølgelig, altså jeg flipper fuldstændig ud over det her, og går straks i gang med at lave et eller andet. Jeg tænker, jeg skal have nogle, jeg skal have noget, sådan noget afspændingstape. Tror du, det var sandt, da du hørte det sådan? Gik det op for dig? Jeg tror lige, den skulle lige bundfælde sig, men altså det var sådan, jeg tænkte bare, altså jeg blev sindssygt excited over det her, ikke? Jeg tænkte bare, altså hvornår går vi i gang med det her? Mm. Jeg tænkte, jeg skal have afspændingstape. Og jeg skulle, du ved, det der Bumblebee, og sådan nogle streger og sådan noget, og pile og fremad, og jeg tænkte, vi skal have noget inspirerende. Så vi brugte en masse tid på at sådan tænke, København, det er street, det er beton, det er roughness, det er the grind om aftenen, når folk ikke kigger. Og hvor gør man det her? Det gør man i styrkecenteret, det gør du på gaden med dine venner. Mm. Det handler om at break boundaries, altså hoppe over nogle hegn og nogle afspæring og sådan noget. Altså gå den ekstra mil for at udvikle sig. Og det lyder måske lidt cheesy, men det er sådan, altså... Sådan er det jo med alle de der inspirerende historier. Hvis man ikke er det, kan det godt virke lidt cheese. Men det var i hvert fald den historie, vi gik med. Jeg synes, det var ret cool. Og pitchede den til Puma. De synes, det var skide fedt. Og så gik vi ellers i gang, sad ved siden af en designer dernede, som sad, og vi havde lavet nogle rå skitser i Tyskland, ja. I deres hovedkvarter. Den her absolute legende med sin, der sidder med sådan en pen på en skærm og tegner, og så siger vi, kan vi ikke lige, og det mønster derhen, og kan vi ikke lige den farve, og der var en grafisk kollega, geni, der havde, han havde lavet logo til mig, og den fik vi banket på støvlen, og så skrev de sådan, jamen, vi kunne godt tænke os, at de her støvler, de kommer på on pitch, vi har forestillet os Romelu Lukaku, og jeg tænker sådan, yes. United, man, ikke? Og den lancerer den 17. august, det er 2 dage før min fødselsdag, de skal møde Tottenham, jeg bare tænker, at det her, det bliver... Det vildeste jo. Mm. I det 11. minut i kampen, der opsnapper Romelu Lukaku en dårlig tilbagelægning, runder Hugo Lloris i målet, og med højrepoten, så sparker han bolden 10 cm forbi den fjerne stolpe. Og altså, mit hjerte står stille, altså mit liv står jo stille. Og jeg tror endda, min kæreste kan sådan genkalde, hvordan der bliver fuldstændig død stille i stuen, mens den der bold, den triller hen mod mållinjen, og så lige hopper lidt over en lille knold og ud på den anden side. Og min verden styrer det jo i grus, jo ikke? Altså, jeg har jo hypet mig selv op til, at den her mand, han skal score i min støvle for mit hold, ikke? Mod Tottenham. Og han brænder United til 3-0. Og så møder jeg jo, det er jo fedt, så møder jeg jo Lukaku et år efter til Puma-event, og har taget støvlen med, og sidder og snakker med ham, og så det sidste, jeg spørger ham om, det er, kan du huske den her, hvor han siger, ja, den var fed og sådan noget, og så siger han, det er sjovt, det var faktisk mig, der lavede den, og han siger, nej, det er ikke rigtigt, my bro, og så, og så siger han, jamen, du skylder mig et mål, og han siger, fuck, ja, det er sgu ked af, og sådan noget. Og så kommer han selv med det her forslag, at når Belgien de spiller i deres udbanedragter, som er gule og sorte, som støvlen også var, så tager han den på. Jeg siger, du skylder et mål, han siger, du får 2. Okay. Og han har spillet den der udbane, tror jeg, rigtig mange gange. Og han har ikke taget den på. Han har ikke taget den på. Han er rimelig... Det er så godt, du måder, han blev lidt til at hænge om. Han virker faktisk som en type, nu har jeg set mange interviews med ham og ting og sådan noget, han virker faktisk som en type, der har fucking meget på hjertet, og fucking sej, og virkelig ikke bare en eller anden dum fodboldspiller, som der er mange af, sorry to say it, men han virker virkelig så meget sådan, han kan tale mange sprog, og han er virkelig, virkelig cool politisk. Han er sygt meget, ja. Virkelig cool type. Og meget, altså, han er meget indsigtsfuld. Ja, præcis. Og det, altså...
Det ved du, der er ikke overdrevet mange fodboldspillere. Ja, men det, men det tror jeg, der er mange, der siger, men det troede jeg måske også før, jeg ligesom begyndte at møde mange af dem. Ja. Men jeg bliver faktisk oftest ret positivt overrasket. Altså, ja, men det er, fordi du bliver positivt overrasket, fordi du har hørt det andet. Nå, men man tænker, man ser interviews, at de måske kommer ud efter en kamp, og er lidt uinteresseret, og tænker sådan, okay, der er måske ikke sådan skide meget. Men, altså... Min det er mere der kunne godt være lidt flere. Men faktisk, når du sidder med de her, det er du sikkert også oplevet, når I har lavet sat af, at der er faktisk mange af dem, hvor man er sådan, siger, kæft, hvor er de fede, mand. Ja, 100%. Det, altså, det, 100%. Vi er bare to guys, der sidder og chiller, som vi gør 100%. Nu. 100%. Altså, det, så det vil jeg faktisk gerne tale med dig om lidt senere. Ja. Syg historie og syg milepæl. Med bare at få lov til at lave sin egen støvle. Altså, jeg har jo en lille drøm om, at jeg gerne vil lave en futsal remake af en gammel Top Sala X. Ja. Så hvis der er nogen fra Adidas der lytter med, så skriv lige du. Ja, så tager vi 10%. Det er fint. Det er det. Så kan du være med til at... Så sælger vi den igennem Unisport. Ja, det gør vi gerne. Vi skal bare ikke have den på Lukakos fod. Han er også Puma, så det går ikke. Nej, det er det. Ja. Vi sender den bare på mig. Du. Jeg bliver topscorer i ligaen næste sæson. Han går da rykket om. Legenden, siger de. Det bliver også noget med at sparke forbi mål en masse gange. Ja, hvad hedder det? Tag dig sammen. Det er jeg faktisk meget god til at sparke forbi mål. Det har jeg også super meget på. Ja, vi klipper det bare væk. Ja. Er det ikke... Det har jeg faktisk tænkt rigtig meget over. Er det ikke super svært at være top ærlig, når du arbejder for en retail butik, og I arbejder tæt sammen med brandsene, og I får støvler ind og ting ind, og siger, det her det er dårligt, det her det er godt, det her det... Er det ikke super svært? Fordi der er jo interessekonflikt, der er politik, der er alle de her ting. Jo, i starten var det. Men det er det du må da høre lidt. Så har du kommet til at svine en støvle til, og så sidder de bare og tænker, fuck ja, så må vi gider at sælge nogle støvler til jer, hvis I, du ved, altså... Men er det ikke en svær balance? Og det har været en skidesvær balance at finde, Drugs. Men når vi... Og det er måske det, jeg har lært, er, at jeg bliver også nødt til at være real. Altså, hvis jeg synes, der er noget, der ikke spiller, så er jeg nødt til at sige det, fordi ellers mister jeg al credibility. Og det ved du sikkert også selv, at i den her business, hvor vi er, der er credibility, det er alt. Mm. Altså, hvis folk ikke kan stole på, hvad vi siger, så er vi ikke noget mere. Mm. Og derfor vi ikke fucker med alt det der influencer shit. Men det er rigtigt, altså, de har ikke så meget credibility. Men det er bare det, altså, man skal virkelig tænke sig om det. Og hvis jeg går ud og siger noget, som ikke passer, jamen så rammer det mig bare down the road. Mm. Og det har jeg bare lært at acceptere, men sige, det handler om, hvordan du fortæller historier. Fordi for hver ting, jeg ikke bryder mig om, så er der typisk noget, der også spiller. Lide, ja. Og det er jo det. Folk vil jo, altså, hvis vi sidder, du spørger mig, Jay, hvad den her fodboldstøvle, hvad er der med den? Så fortæller jeg dig jo ærligt, hvad der spiller, hvad der ikke spiller. Mm. Og det er jo det, at lave content handler om, når man laver sådan noget, som jeg gør, og anmelder produkter. At du skal fortælle, hvad der virker, og hvad der ikke virker, så dem på den anden side af skærmen kan bruge det til noget. Det er jo også din kæmpe store styrke hos dig. Altså, jeg kan fortælle dig personligt. Jeg føler jo, at hvis du... Man kunne mærke bare den mindste procent, at du var blevet købt lidt af et brand, eller du ved, eller andet, så vil din credibility ryge. Hvis din credibility ryger, som J. Mike, Søvle, du er reviewer, ekspert, så ryger alt. Nå ja, men hvad så med Unisport, ikke? Altså, så kommer ud og siger, hvis folk ikke tror på, hvad der bliver sagt i Unisport-videoen, men hvorfor skulle man så, hvis vi går ud og siger, den her støvler... Præcis, men stadigvæk har jeg stadig været i en branche i lang tid, og jeg ved, hvor meget politik og hvor meget de der... Altså, jeg har været sponsoreret af Adidas nu i 6 år, eller sådan 7 år, eller et eller andet, og kæmpe glad for det, og det er en af de største milepæl, jeg har oplevet, og stadig den dag i dag, nu er stadig mig selv, at sidste sommer fik vi lov til at lave kampagne for Hardwired Pack i Politowns Plads, og fik lov til at producere contenten fra bunden af, og jeg er bare sådan, det er noget, det synes, det har været med til, og sådan noget. Men jeg kan da stadig godt være top ærlig og sige, at en eller anden Nike-støvle er god, eller whatever, eller det skal ikke være fake, det skal ikke være sådan, at min mening er bare blevet købt, for det gør jo også sådan, at jeg kan også sige, en Nike eller en Adidas-støvle, åbenlyst kan jeg sige, jeg synes, det er en fucking whack. Ja. Mange der kommer op på kontoret, så siger jeg til ham, der står for fodboldstøvlerne, jo, den er fucking whack. Ja. Og i starten kunne jeg huske, at folk var sådan lidt, wow, du sponsorerer, du burde være appreciated, burde være positiv, og sådan noget. Hvor jeg bare siger sådan, nej, den er sådan fucking whack, den her støvle. Men det fandt jeg så ud af, at det begyndte de også at respektere mere. At, okay, her har vi en, som du ved, kommer med sin mening, og du ved, og siger det, men også som du siger, kommer også med positiv, og det... Men hver gang du serverer, og det, man skal jo ikke lede efter dårlige ting, men hver gang du påpeger, hvad der er godt, og hvad der er dårligt, men det, at du har noget, altså
Det, du påpeger, det, der heller ikke virker ved et produkt, det verificerer det gode, du siger. Så det vil sige, at, at i stedet for bare at, at køre totalt medløberstil på det, og bare fanboy fuldstændig over det, jamen, så kan det godt ende med, at folk ikke tror på, hvad du siger, fordi du er altid bare positiv. Så hvis der er noget negativt, så, så er man nødt til at sige det. Igen, fordi vil jeg til en kammerat sige, jamen, at den her, altså, jeg vil jo ikke lyve over for min kammerat, bare fordi, at jeg har fået den her støvle af Nike, eller fordi vi sælger den. Og det tror jeg faktisk også i sidste ende, jamen, folk ved, at når de kommer til Unisport, jamen, vi er real, fordi vi er bare. Vi, altså, men det er en svær balance. Vi deler gangen, ikke? Vi er ikke bare nogle af dem, der bare går ud og pusher, ikke? Ja. Selvfølgelig er det en svær balance, og det har også taget tid at ligesom få altså finde... Også fordi i retail store, det er noget andet, hvis du var... Nå, men vi lever af selv ting, jo. En podcast, som bare kom med din mening. Eller YouTube, eller whatever, fordi du har ikke noget interessekonflikt eller noget. Så er det jo fint nok. Ja. Men her har vi faktisk at gøre med nogen, der køber og sælger. Og det tror jeg, at Unisport har vundet så meget på. At virkelig, at I er fodboldnørder, og I er ærlige. Men det tror jeg også, at, og det har været strategien i fra start af, at vi vil bare være real. Og folk skal kunne se sig selv i os. Okay, men så har jeg et spørgsmål. Ja. Har det ikke været så super svært at være niche, være det der, hvor du kan få fodboldtrøjer, og så gå og blive en kæmpe gigant? Fordi jeg ved selv, når jeg lytter til en bestemt artist, når han bliver allmands eje, så er han ikke lige så interessant for mig mere. Hvad har I gjort for stadig at blive kæmpe store, som man gerne vil, fordi man gerne vil skalere, men stadig, at folk har følelsen af, at Unisport er den lille, hyggelige fætter, som er ekspert og nerdy og nørdet og alle de her ting. Jeg tror, det vi har holdt fast hvad er succes? Vi har holdt fast i kernen. Vi har holdt fast i vores DNA, som har været det her med, at altså, vi skal huske, hvor vi kommer fra, og vi skal blive ved med at lave de ting. Så kan vi bygge en masse ovenpå, men vi er bare stadig rødderne fra Vesterbro. Hvordan gør man det? Du er dig selv. Altså, jeg ved godt, det lyder fuldstændig, fuldstændig cheesy at sige. Det er lidt hurtigt at sige. men det handler jo bare om, at altså meget hurtigt i processen, når man skal lave noget, identificere, hvad er det egentlig, der gør, at vi har succes med det. Hvad er jeres kerneværdier? Hvad er vores kerneværdier? Og så ligesom sige, men når vi udvider, når vi ekspanderer, at så vi holder fast i de kerneværdier. Og det er der bare nogle, altså igen, nogle skideskarpe mennesker i toppen, der bare har set, lad os holde fast i det her. Og YouTube og content. Lige præcis. Og så selvfølgelig altså, giver det også noget, at vi har haft noget kontinuitet. Jeg har været der i så mange år, at folk kan se, at jamen, jeg er jo stadig den samme. Men bror, du er en super vigtig spiller. Hvad hedder det? Og jeg håber, du får rigtig god løn. Den anden side. Det kan godt være, at min chef skal høre den her. Så kan vi lige, bror, han kommer jo til at høre den, ikke? Så vi er nået til et punkt, hvor vi lige skal spille det andet sidste nummer. Ja. Jeg har taget et nummer med fra en, der hedder Hedy One, som også er fra UK. Grunden til, at jeg faktisk har taget det med, det er slet ikke noget med alt det her at gøre samtalen. Det er fordi, at UK drill music, en genre, som er ret populær, som er Pop Smoke, som så rest in peace døde, også tog lidt til sig, fordi han havde en engelsk producer, som faktisk producerede, men han havde så den her US-lyd, New Yorker-lyd, blandet det hele sammen, og det var virkelig populært. Hvad hedder det? Problemet er bare, at ungdommen, især i UK, men også i Danmark, er begyndt at lytte meget til drill, og jeg har sådan lidt, fuck man, jeg har lidt svært ved sådan lidt, det der drill, nogle gange det lyder lidt for ens, det bliver lidt det samme, det bliver lidt det samme flow og alle de her ting, og så er jeg sådan lidt, prøv at jeg bliver nødt til at lige dykke lidt mere ind i det, der må der være et eller andet, der er godt, sådan det lige pludselig er så populært. Så jeg har fundet et nummer, som jeg synes er et af de bedste UK drill numre, der er, men det er også en af de mest hotte navne for den genre, som hedder Hedy One. Han er også med på Stormzy's album, faktisk. Det er rigtigt. Og han er lige kommet ud af fængsel, og han blev hentet i en helikopter, da han kom ud af fængsel, hvilket som sådan en musik-rap-fan som mig, det giver bare lidt flere plusser i bogen, ikke? Du ved, så gør ham lidt mere benhård, ikke? Ja. Så jeg har det nummer, der hedder Home med Hedy One, som jeg vil spille nu. Og det er bare hjernedødt, fordi det der sample, der kører i baggrunden. Men altså beatet, bassen, trommerne, alle de her ting, det er totalt drill. Og det er det, du kategoriserer som drill. Det er det, der lyder sådan her i baggrunden. Skal vi lige spille det? Hit me. Let's go. Okay. Det var egentlig lækker nok. Ikke? Ej, beskidt bas.
fordi det kan blive nogle gange lidt indsformet og kedeligt med det der UK Drill, og så ligger samplet, hans stemme, det hele, ja. Ej, jeg er med, jeg er med. Og til folk, der lytter derude, det her, det er en af de bedste, det er en af de bedste UK Drill-nummer, for det er også lidt artistisk, du ved. Nogle gange kan det godt blive lidt for, ja, for kedeligt og firkantet. Det har faktisk også en lille smule Deep House-vibes over sig. Det har det faktisk. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Mm-hmm. Ja. Så jeg vil lige anbefale nogle UK Drill-artister til dig, så du kan lytte til lidt af den vibe. Prøv at høre, Jacob, man. Vi har fandme talt lang tid, og jeg føler ærligt snak, at vi kunne blive ved. Det tror jeg også, vi kunne. Skal vi lave hvad er de første, der laver en 24-timers podcast direkte uden at sove? Ej, hvad hedder det? Prøv at høre her. Du har mødt fucking mange store stjerner. Ja, det har jeg. Nu har jeg mødt en til. Nej, tag det sammen. Prøv lige at fortælle mig, har du en eller anden historie med en stor stjerne, som du kan dele, som sådan... Altså, udover Lukaku-historien... Ja, den var fucking også legendarisk. Det er jo en fed historie. Ja. Jeg tror, en af de sådan helt store oplevelser har været... Det har selvfølgelig været at møde nogle af de største. Messi. Som du ikke kan tale med. Som jeg så ikke kunne tale med, men det betyder faktisk heller ikke altid så meget. Det var en stor oplevelse. Men hvordan det største, gjorde I det i tegnsprog og sådan noget ting? Men det var sådan lidt, du ved... Eller var der en tolk? Der var en tolk, og okay. Det var sådan lidt, og du ved, og hej, og jeg taler ikke spansk. Var flink? Super flink. Ja. Altså meget stille og roligt nede på jorden. Hvis jeg ved, Mike var fra Unisport. Jeg tror, han er ligesom Lil Wayne, ikke? Ja. Lil Wayne ved jo ikke, hvad der foregår ude i verden. Han er sådan en, han kalder sig selv en Martian. Det var sådan, nogle gange, så vidste han ikke noget. Altså, der er sådan en producer tag på Future sang, der hedder Weezy et eller andet. Så han troede hele tiden, at det var noget med ham at gøre. Altså, du forstår det ikke. Lil Wayne ved ikke, hvad der sker ude i verdenen. Altså, det er real talk, der. Og sådan tror jeg, føler jeg lidt Messi er lidt. Det kan godt være. Det kan godt være. Ja, okay, sorry, jeg men, gik lige selvsvæk. Men det var super fedt at møde ham. Møde Neymar, som jo er, altså, han er lige så boblende og glad og positiv. Og, okay. Altså, han kan heller ikke tale engelsk. Og en lille smule faktisk. Lille smule. Ja, han er bedre, end man lige tror. Og okay. Bare, altså, han er sgu cool. Ham ville jeg gerne hænge ud med, Neymar. Okay, okay. Den største har været Ronaldo. Torino sidste år. Og jeg har altid gerne vil. Altså, Ronaldo er ligesom my guy, ikke? Han har været mit store idol lige siden jeg var lille United-fan. Og så fik vi sgu lov at møde ham. Og han kommer gående der. Der er vi sådan tre hold, der skal på. Vi har 5 minutter med ham. Og altså alle er sådan... Vi har ventet lang tid. Det er på sådan en stor Nike-shoot og sådan noget. Vi har ventet lang tid. Og så kommer øjeblikket ind, han kommer over, og vi skal sidde på nogle stole, og du ved, vi hilser lige. Jeg hilser på Ronaldo og siger hej. Jeg hedder Jacob, og siger hej, pænt goddag. Og sådan var du nervøs? Så nervøs, mand. Det var... Altså, selv den dag i dag efter at have mødt så mange kendte mennesker. Og... Det kan man... Jeg er altid lidt nervøs, lige inden vi går i gang. Ja. Det er en måde, jeg starter mig selv op på. Altså, så kører jeg adrenalinen, og jeg ved, at når jeg er nervøs, så er det fordi, jeg gerne vil det. Ved det, Og når jeg vil det, så gør jeg også det alt, bedste, alt, hvad der står i min magt, for at det bliver så pissefedt som overhovedet muligt. Mm-hmm. Men vi hilser på Ronaldo, og jeg tror godt, han kan mærke, at jeg er en lille smule edgy. Så vi sætter os ned, og jeg siger bare, det er en kæmpe stor fornøjelse. Videograferne sætter lige op, og så han kigger bare på mig og siger, ja, det bliver skide godt. Og lige der fornemmer jeg bare, prøv her, Cristiano, han har den her. Yeah. Altså, hans aura siger bare, han vil det. Jay, du skal ikke være nervøs. Du skal ikke være nervøs. Det kommer til at blive skide godt, det her. Og så, du ved, så vi siger hej, og du ved, lige bro-shake der og sådan noget. Og på et tidspunkt, der sidder vi i interviewet, og jeg har spurgt ham om, hvordan i alverden det kunne lade sig gøre for ham at score det der vilde mål, han scorede mod Porto, 40 meter ude, hvor han siger, det handler om teknikken. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ser lidt mig selv sådan udefra række mig over, og så slår jeg Ronaldo på låret og siger, og når jeg er dem her, og sådan lidt indikerer det, hans kæmpe store ben, ikke, hvor man kan se, altså. Og han griner. Jeg ved ikke, om det er akavet, eller om han oprigtigt synes, det var sjovt, men hvor jeg bare sådan sidder i 10 sekunder efter og tænker, gjorde jeg lige det? Du rørte ham. Ja, jeg gik lige over og tappede ham på låret med min knytnæve, og tænkte sådan, hvad foregår der? Hvorfor så jeg bare kigge på dig og sagde, hvad fuck sker der her? Det kunne han godt finde på, jo. Og heldigvis grinede han og sådan noget, men det var bare, altså... Oplevelsen efter det var fuldstændig eufori. Og det er sjovt at have været i gamet så mange år, mødt så mange, som du siger, men der er bare nogle af de der, som er bare sådan, det er tændt på moment for mig. Det var for sindssygt, ikke? Bliver du aldrig nervøs, når du møder nogle af dem her? Altså sådan, altså... Jo, for fanden da. Hver gang?
selv efter så mange år med møder af mange store kendte spillere. Det er en ting, du skal forstå af mig, at jeg vil altid levere det bedste, jeg kan. For mig er der ikke nogen kompromis. Og det vil der altid. Så er det ikke, fordi du bliver starstruck, det er mere, fordi du bliver sådan nervøs over, at du gerne vil producere det bedste? Ja. Okay. Hvad så, hvis du ikke skulle producere noget, og du mødte ham i Players Lounge? Du bare, hej, whatever. Vil du stå stadig? Så tror jeg faktisk, at jeg vil sætte mig ned, og så vil vi hygge os rigtig meget. Fordi at jeg efterhånden har lært, og det lyder måske lidt selvfedt at sige, men jeg har lært, hvordan man skal være omkring. Præcis. Ja, ja. Og du skal netop ikke være, altså at være starstruck, det er det værste. Det er det værste, du kan være, fordi de hader det. Tror jeg mange af dem. Det møder det her hele tiden jo ikke. Du Ronaldo. Men hvis du bare behandler Cristiano eller Lionel eller sige, hvad sker der også, Kilian som en af drengene, bare siger, hey, det var det samme der med Scuba Q, for eksempel. Jeg bliver jo altid, når jeg møder folk, jeg er altid mig selv. Og med årene, jeg har jo altid sagt sådan, at jeg bliver aldrig starstruck. Jeg har kun blevet starstruck, da jeg mødte Fabulous og Fernando Torres, fordi det er min yndlingsrapper, og det er min yndlingsfodboldspiller. Men alle andre med årene, så er det sådan lidt, vi er bare mennesker alle sammen. Præcis. Så da jeg mødte Scuba Q, var jeg bare sådan, og så kigger han sådan i starten, så blev han irriteret over, at jeg var sådan. Fordi han sådan, du skal ikke være sådan, jeg er kendt, jeg er sej. Alle andre mennesker, der møder mig, er anderledes omkring mig. Og så lige pludselig begyndte han bare at kunne lide mig. Ja. Så rammede vi rundt på staden og sådan noget, og han sagde, at han ville bo på Christiania, og han ville bygge et hus ude foran, han synes, det var det fedeste sted. Ja. Og så rammede vi bare rundt, og så fuckede han selvfølgelig rigtig meget med mig, fordi han er typen, der spiller dum, og så sagde han, nogle gange testede ham og lavede lidt sjov for at se, om jeg stadig var bare mig selv, eller ville jeg blive chok over et eller andet. Sådan lidt Men altså bare til vores samtale, altså sådan lidt, jeg forstår godt, hvad du siger, Vejs, fordi det er rigtigt, hvis man ikke havde sin universitet, når jeg laver sat af, så er jeg altid fucking stress og nervøs inden og sådan noget. Men jeg er ikke starstruck. Nej. Jeg er det, fordi som du ser, for det er sygt sagt faktisk, det går lige op for mig, hvorfor jeg altid er sådan inde. Fordi ærligt snak, hvis man nu gik ind i det, er vi ikke enige om det, og ikke var nervøs og alt det her, så indikerer det et eller andet sted også, at du er ligeglad. Ja. Og, så, hvis man er ligeglad, så skal man stoppe med det, man laver. Præcis. Altså for mig, jeg vil aldrig kunne gå ind og have et arbejde, eller lave noget projekt, hvis jeg ikke føler det 120%. Altså hvis jeg er ligeglad, så skal jeg lade være med at lave det, fordi så, der kommer aldrig noget. Ærligt, hvornår har nogensinde gået ind og lavet noget som helst, og været sådan en, det er sgu lige meget, om det bliver godt eller ej. Det bliver aldrig nogensinde godt. Men hvis du går ind, og du brænder 100% igennem for det, du er skide nervøs for, om det bliver godt, så bliver det stort set altid godt, fordi du bare er så switched on. Ja. Hvis du kan det, du laver. Hvordan har du det så med passion og sådan noget drive og sådan noget? Passion er det, der driver mig. Ja. Fuldstændig. Altså det er, jeg vil slet ikke være den samme uden min passion. Jeg vil godt kunne få tingene til at fungere, fordi jeg er utrolig disciplineret og meget detaljeorienteret og en lille smule kontrolfreak. Yeah. Men uden passion, så tror jeg ikke, jeg ville kunne få alle de her elementer til at spille sammen. Altså det antal gange, hvor jeg har siddet klokken lort om natten og gjort ting klar og lavet manus og vågnet op og tænkt, fuck, det spiller ikke det her. Jeg er nødt til at lave noget bedre. Uden det, så ville jeg være, altså, så ville jeg godt kunne brænde ud i det her, fordi jeg har lavet det så mange år. Men altså passionen, den for mig er alfa og omega. Og tror jeg er grunden til, at det lykkes. Tror du ikke også, at passionen er det, der gør sådan, at når det bliver hårdt, så overvinder du det hårdt? Fuldstændig. Nå, men det handler jo bare om at bide det i sig og sige, jamen jeg vil det her så meget, at hvis jeg kommer over den her hurdle, jamen så bliver det bare, så skal det nok blive godt alligevel. Hvad med sådan noget med content consistency? Ja. Jeg er jo anderledes end dig. Jeg laver få ting, fordi at jeg føler lidt, at man skal lave ting, som en Michelin-kok gør. Du ved, sådan, du bliver ikke helt mæt, når du går ud derfra, men det smager fandme godt. Ja. Og jeg vil heller ikke have, at folk bliver trætte af mig. Jeg har prøvet virkelig at lave sådan en lang rejse på min egen rejse med erhvervslivet. Ikke? Hvad hedder det? Men du er jo en, der laver meget content og laver det hele tiden. Og sådan, du ved, altså, hvad er balancen egentlig? Fordi der er mange, der gør ved at have content hele tiden, men så også nogle gange kan du blive for meget, du kan putte for meget ud, og du når ikke at forberede dig lige så godt til hver ting, fordi du ikke har tiden til det. Og der tror jeg, altså, hvad er din movie omkring alt det her? Altså, sådan, har du nogensinde tænkt over det? Altså vanvittigt meget. Og vi har jo brugt mange ressourcer på i Unisport, altså hele holdet, at finde ud af, jamen, den der balance. Hvad kan lade sig gøre? Ja. Hvordan kan vi holde det højeste niveau overhovedet? Mm. Og
at producere så meget content, vi overhovedet kan. Mm. Og der er vi ligesom nået frem til den kadence, vi kører med. Vi har lanceret 4 videoer om ugen. Mm. Og jeg kan godt sætte mig ind i, hvad du mener med, altså kvalitet over kvantitet. Men jeg ved ikke med dig, Drugs, men og det er heller ikke noget negativt om dem, der fokuserer på at lave få ting. Ja, ja. Sindssygt gode. Men jeg har så mange historier inde i mig. Ting, du vil, ja. At jeg kan nærmest ikke acceptere, hvis der er en historie, jeg ikke kan nå at fortælle. Mm. Fordi at vi ligesom ikke har plads i kalenderen, ja, til at kunne lave det her. Det er blandt andet også derfor, jeg gik med til at starte Boot Nerds podcast op. Ja, ja, ja. Fordi jeg følte, der var så meget. Jeg havde mere at give. Ja. Altså. Så dem, der ekstra nørder, kan få den her. Præcis. Og dem, der bare vil have det der snorlige, der ikke måske har lige så meget tålmodighed og alt sådan noget, præcis, de kan få det her. Netop. Ja. Og det skylder jeg lidt mig selv. Det kan du jo se i vores podcast, jeg laver nu med dig. Ja. Den var 1,5 time eller et eller andet. Altså, det var også noget anderledes for mig. Folk sagde jo, nej, lad være. Det er for lang tid. Men altså, vi kan jo se, tallene er der, og du ved, folk lytter med. Klart. Men det tror jeg helt ærligt, det handler også om, hvilken type historiefortæller du er. Ja, ja, ja. Og hvor meget, altså, hvordan du ligesom arbejder. Jeg kan godt lide at fortælle historier videre. Hmm. Det skal være godt, det skal være gennemarbejdet. Men når du altid at forberede dig? Altså Jonas Risvig, som jeg havde inden, ikke? Han siger, at han laver alt 70%. Ja. Fordi så når han at lave meget. Ja. Hvis han skulle lave alt 100 eller 90 eller andet, så ville det slet ikke have samme tempo og consistency. Jeg tror, det varierer. Altså det, jeg ved, de store pieces, vi laver, når vi laver en stor anmeldelse, så giver jeg 120%. Er det rigtigt? Ja. Okay, når vi laver almindelige videoer, så tror jeg, jeg giver 90% på forberedelse, altså koncept, og måske 85 på at skrive manus og så videre. Altså der er ting som altså nogle rammer og så videre, vi har, hvor man kan putte det ind i kasser, ikke? Men langt hen ad vejen, så tror jeg faktisk, du ved, jeg sidder ikke med det. Nej, jeg sidder ikke med computeren foran mig, nødvendigvis, i 100% af tiden. Men alt det, jeg tænker, når jeg så lige sidder og ser Champions League om aftenen, så er der lige pause, og så tænker jeg, for fanden. Altså, så kommer det jeg er bare konstant switched on på den måde. Der. Og det er både en forbandelse, men det er også en velsignelse, fordi nogle gange, så dukker der bare nogle vilde ting op. Det er. Ja. Så rykker du på dem. Ja. 100, hvad hedder det? Er der ikke nogen af de her spillere, du har mødt os, hvor du er blevet lidt homies med dem? Lidt hurtigt follow på Instagram, og lille DM-snak om, du, fordi han også selv er sygt fodboldstøvle freak. Det er sket. Hvem er det homies, du ved? Altså, du ved... Ligesom, jeg har jo nogle homies i musik, for eksempel, som er interviewet, og så bagefter... AJ Tracy er for eksempel en af ham, jeg spillede. Hvis han kommer til København, så er det Dan the Man på fornavn. Det er meget stormsigt og sådan noget, men ja. Lad os sige det på den her måde. En god burgerrestaurant, de afslører heller ikke ingredienserne i deres secret sauce. Du kan godt fortælle, hvem der er homie. The homie. En mand. Der er en, der er the homie. den, jeg har haft, lad os sige, flest intense støvlesnak med, det er faktisk local legend Martin Vingård. Okay. Skud til ham. Men er der nogen fra Premier League eller udlandet, som du ved, efter et interview, så klikkede I bare, eller han har set noget i content? Det er ikke noget, vi har sådan skrevet sammen efterfølgende. Nej. Har du ikke fået en syg DM ind i din Insta, hvor du så har tænkt, shit? Ikke fra spillere sådan rigtig, altså så er der nogle, spillere, der skriver og siger, jeg skal have fat i den her støvle, kan du hjælpe mig med det? Et par gutter fra Skotland, Celtic, der var en, der skrev, og så skrev nogle af hans holdkammerater og sådan noget. Men ikke sådan noget. Altså, det er ikke sådan, Ronaldo lige skrev, jo, Jay, hvad så? Det er jo det, vi går meget op i med sat af. Det vi prøver ligesom, når vi har lavet et interview, så håber vi, at de føler, at du ved, at vi har et venskab efter film, hvis man selvfølgelig klikker sammen. Det er jo nogle gange klikker man jo ikke lige så godt og sådan noget. Det kunne jeg se for eksempel på et af Vucio, som var med på det der Media Copa 90 i England. Ja. De var jo også rigtig gode til det der med ligesom at... men de bonder jo bare. De er jo skide gode ting. Men har du ikke tænkt meget over det, at ligesom prøve at tage din interviewstil og tage det lidt mere ind til... Altså det var også en af de ting, jeg skrev til dig, da vi snakkede sammen for nogle måneder siden, før hele her, før vi snakkede om podcast her, at det, I lavede med Du og Flam, og som både Vus laver i Copenhagen, det er noget, som jeg gerne vil lære af. Fordi min interviewstil er... som vi snakker om. Din jo. Ja, og den er måske bare lidt mere klassisk og lidt mere rigid og sådan formstyret, formel. Præcis. Og der vil jeg gerne blive mere
Men det er jo også noget, vi gerne vil nogle gange. Ja. Det er sjovt, fordi du opsætter tracks mange gange. Præcis. Men det, altså, det kommer også an på, hvem man er. Og, altså, jeg tror 100% du vil kunne klare dig sygt godt i Champions League-studie, ja. Hvor mig og Flam måske mest mig vil måske ikke klare det lige så godt. Du ved, forstår du, jeg mener? Ja, men jeg tror også, det, ja, måske. Men, ja. Men det er også Champions League-studie, også lidt mere, det er måske også lidt mere form. Altså, ja, det, præcis. Jeg tror, I er lidt for mig. Tjempo, vi skyder 7 timer i salg, ikke? Ja, vi bruger jo kun 26, ja. Så der rigtig meget lort, vi laver. Og du får 5 minutter med Ronaldo, ja. Ikke? Altså, det ved jeg jo fra musikbranchen. Der fik vi jo også 10 minutter til at interview Kendrick, whatever det nu er. Præcis. Og jeg fik altid flere minutter. Ja. Og grunden til, at jeg altid fik flere minutter, det er fordi de godt kan lide dig. Fordi manageren går ind og kigger på uret og siger, hey, done. Og så siger artisten, ja. Nej. Ja, og så kigger manageren, ja. Og så siger han, hvad fuck er det, du taler om? Alle interviews hader du at lave. Du vil altid cut før tid. Ja. Nu siger du, at du gerne vil blive ved. Hvor lang tid vil du blive ved? Vi kører bare ind til at... Så nogle gange, så vi fik at vide 10, lige pludselig vi får 30. Sigt. Og der er stor forskel i interviewverdenen, ja, på 10 og 30. Det er der altså virkelig. Ja, det forstår folk bare ikke. Ja. Altså, fuck, hvor sygt. Ja, men, det, men der er der helt klart noget, jeg meget gerne vil lære af, når jeg ser... Du siger bare til... Jeg har ingredienserne. Jeg vil gerne dele ud af dem. Du vil gerne jeg dele ud af burger, det. Jeg er ikke burgerbutikken, som ikke giver secret sauce. Det kan vi altid tale om en anden dag. Ja, ja. Hvad med, hvad hedder det? Hvad skal der ske i FIFA 21? Du var ikke så vild med Volta og sådan noget, da vi talte lidt. Nej, jeg var ikke lige så meget Volta. Hvad for nogle ting vil du gerne have i FIFA 21? Jeg vil gerne have mindre scripting. Ja? Jeg synes, at det jeg har altid spillet meget FIFA. Jeg har altid været sådan rimelig god til det. Og jeg føler, at man bliver lidt for meget hindret af, der er for meget scripting og for meget randomness. Og så møder du en eller anden, der har nogle bedre spillere, end du har, og så det vinder han. Det er Flam, siger hele tiden. Han siger, når du er god i Counter-Strike, ja. Så er du god. Ja. Så taber du ikke til en, der er dårlig. Men i FIFA, alt kan ske. Jeg er meget enig. Meget enig. Så jeg det skal være lidt mere drevet af, hvis du er god, er du god. Jeg vil gerne have det lidt mere, mindre arcade, mere simulation. Okay. Faktisk mere Pro Evo. Okay. Jamen, jeg har jo lidt kontakt med EA Sports, så jeg kan lige sige det videre til movien. Hvor er det til at ske? Nå, men hvad hedder det? Prøv her, Jacob. Vi er jo stille og roligt ved vejs ende. Ja. Du har jo en travlt schedule. Det har været noget en rejse. Det har været meget fedt at bare forstå hele din tur fra at gå ind og sige, fuck den her uddannelse. Jeg skal bare ind og være fodboldnerd og YouTube-content, og vi skal levere fra start af premium. Ja. Bliv ved med at holde den ægte. Bliv ved med at køre i det spor. Bliv ved med at være ærlig omkring det, selvom du har alle mulige brands, som gerne vil alt muligt. Lav din egen støvle, kæmpe milepæl. Hvad hedder det? Møde alle de største stjerner og sådan noget. Jeg håber også, at dem, der lytter med, har forstået lidt af, at du ved, hvilken en syg rejse du har, og du ved, jeg er så kæmpe inspireret af alt det, og du ved, jeg har da også nogle gange siddet og tænkt, og ja, nu har vi lavet danske fodboldspillere landsholdet, lad os lige lave nogle af dem, der som J. Mike laver, og sådan noget, du ved. Også bare for at se, kan vi egentlig det? Kan vi godt få åbnet en spiller, som måske er lidt tør, lidt indlukket, og sådan noget? Og så, hvad hedder det? Så det har været en fornøjelse at tale med dig. Tusind tak, fordi du måtte komme. Og hvad med fremtiden? Hvad bringer det? Hvad for nogle drømme har du? Hvad for nogle, jeg kan mærke på det, fordi vi har snakket lidt om den der interviewstil. Ja. Hvad er der andre ting, som sådan, så du ikke bliver stagnant, altså så du ikke bliver sidder fast? Altså, jeg er jo ikke færdig med Unisport-rejsen endnu, men nej. Altså en drøm kunne da godt være at komme ind og lave fodboldstudie en dag, ja. Og dele mere ud af den. Altså mere sådan noget TV3-agtigt måske? Ja, men i bund og grund, så har jeg lært, at du kan ikke planlægge din fremtid. Måtte du gerne lave det, hvis det var? Om jeg godt må lave det? Vil jeg sige, at Maja Flam ringede til dig og sagde, hey, vi har det her nye Premier League-program, skulle du være med, eller hvad? Det kunne da godt tænkes. Måtte du gerne få Unisport? Det tror jeg da godt, vi kunne finde en ærligt snakket, det ville jo faktisk også booste din profil, ja. Profil personlig branding, det eller hvad man siger. Det tror jeg, alle kunne se. Der er også, lad mig sige det sådan, der var også kæmpe stor forskel på, at jeg lavede YouTube og vandt TV-pris. Ja. Når du er på TV, det er en anden brandværdi. Din brandværdi stiger bare. Præcis. På en eller anden måde. Ikke fordi nogle YouTube-ting er 10 gange federe, end hvad du ser på TV. Ja, ja. Men forstår mig ret, jeg kunne bare mærke, okay, sygt nok, der er bare et eller andet. Det kan godt være, der er færre, der ser TV-ting end YouTube, men der er en prestige omkring det. Ja, det kunne være skide sjovt at lave en dag. Men igen, statuskab-tiden lærte mig, at jamen, du kan ikke planlægge fremtiden, fordi så kommer der en mulighed, og så er det bare om at følge den derinde. Ellers og se. Andre ting, som sådan, du har nogle skjulte drømme. Jeg kan mærke, du er typen, der ikke fortæller visionerne. Nej, men altså, jeg vil gerne fortælle historier.
Jeg vil sgu gerne blive ved med at fortælle historier og dele ud af det, jeg har, så længe jeg kan. Og jeg vil gerne blive ved med at gøre det i Unisport, og hvis der kommer en mulighed for at lave Champions League Studio Day. Jeg har en rigtig god idé til dig. Har du set Derby Days med Copenhagen? Ja, det er fedt. Det er dig, der skal lave det content. Ja. Vi må se, hvad bliver til. Du ved godt, hvor godt det er. Det er skide godt content. Det er sådan noget, jeg tror, du vil være fucking god til. Og det kunne være sjovt. 100. Så. Der bliver lagt lidt snigeren jobansøgninger her on the low. Det skal vi prøve. Jeg har også altid haft en vision om, at os, der arbejder i musikbranchen, at vi skal tage de bedste fra musikbranchen, de bedste fra fodbold, de bedste, alle dem, der er unikke og alt det. Og hvorfor er det altid, at alle arbejder hver for sig? Det er også derfor, jeg inviterer dig ind her. Det var i princippet, nogen ville se os som konkurrenter jo. Forstår mig ret? Det gør jeg overhovedet ikke. Nej, jeg er for kollega. Ja. Og det er også altid det, jeg har sagt på her. Prøv at tage, hvor sygt det kunne være, hvis din målgruppe mødtes med vores målgruppe, vi merged et eller andet sammen og sådan noget, og lavede det. Du ved, altså, fuck, mand. Der ser jeg en stor fremtid i det, vi har gang i. Ja. Det, I har gang i, og det, vi har gang i, fordi vi rammer et andet segment på en anden måde, end en traditionel flow-tv gør. Præcis. Og det tror jeg sgu, der er noget i fremtiden. Lad os se, hvad der sker. Ja, det kan være, vi mødes i CL-studiet om 10 år. Jeg lover dig, at inden for de næste 2-3 år, så laver vi et eller andet sammen. Det holder jeg kan mærke, det er visionen. Det holder dig op på. Her. Det har været en fornøjelse. Kæmpe fornøjelse. Jeg håber også, at lytterne derude har forstået, hvilken legend vi har med at gøre. Undervurderet legend, ligesom de der Mizuni-støvler. Det var. Og så håber jeg bare, at folk bliver ved med at lytte til på rejsen, og anmelder den, skriver en lille DM til mig eller J-Mike på Instagram, og hvad de synes om det, hvad vi kunne gøre bedre, hvad der var nice, hvis du stadig lytter med, fordi vi er fandme langt inde i den. Og så til sidst, har du et nummer med? Ja, jeg har taget 20 Cell Ongoing Thing med, fordi jeg tænkte, det var... Du spurgte mit nummer, jeg tænkte, hvad kendetegner bedst min rejse? Mm-hmm. Og det er Ongoing Thing, fordi det er et mega groovy nummer. Og teksten, den sidder lige i skabet, når det kommer til at keep the grind. Ja. Og altså holde hovedet koldt og blive ved med bare at strive for... Hvilken linje rammer dig? Keep it on the level. Er den... Woo! Fordi det handler om at blive ved. Blive ved med at consistent. Og det er du blevet jo. Du er ordet consistency. Jeg takker, Bukker. Let's go. Tusind tak for det. Selv tak. Let's go. Hvad hedder den? Keep it on the ongoing thing. Hvordan siger 20 cell? 20 cell. Let's go, thing. Man. Come on.